Hej og velkommen til MVP, Dashika. Hej. Du har en af de nemmeste mærkelige navne i verden. Oh, det er et, det er et kompliment, tak. Ja, for den, den ser som om det ser ud som, den er svær at sige, men det er faktisk lige ud af landevejen-agtigt. Det, det ja. ja. Det er rigtigt. Men på norsk så udtaler jeg det som Dashika, så det bliver pludselig lidt svært igen. Ja, men det kommer jeg ikke til at gøre. Nej, Vi er Danmark, kan jeg... ja, gør det oh, på min oh, egen oh, måde. Det... <laughs> Oh. Uh, vi snakker lige omkring sådan noget med, at du har sådan haft... Okay, du, snak, du sagde, at du snakker med nogen omkring for eksempel uh, administration er uh, klamt. Så er det nogen mænd, det mener? <laughs> det var egentlig i, um, i forbindelse med argumentationsteknik, um, hvor jeg tog op uh, nu der hedder en uh, teori om falsifikation, altså inden for videnskabsteori, uh, hvor der er argumentationsmænd nogle gange ser Okay, for at forklare det. Jeg har fået det op på den norske Wikipedia her, bare for at have det helt korrekt. Det er en videnskabelig hypotese, som er falsificeret, hvis den har blevet afkræftet eller modbevist af empiriske observationer. Så det vil sige, at hvis du har en teori, så vil den kun være gyldig, hvis den kan afkræfte en anden teori, der angriber og kommer imod. Så det var det, jeg tror, jeg havde en diskussion engang. Uh, hvor vi havde en diskussion om menstruation, om det var klamt. Mm. Og så kan man tit nogle gange se, at der er nogen, der tager altså det helt ekstreme udgangspunkt og siger, at det er mega klamt, det er virkelig mm. skide klamt, og det, det skal vi ikke se. Og så, i stedet for at bare blive irriteret på den person, fordi den holdning, de har, måske genskaber en holdning af altså, at være nederen mod kvinder, så kan man jo sige sådan, enten skal man sige sig enig, og sige, okay, jeg er enig, hvorfor mener du det? Mm. Altså kan man sige, okay, jeg hører, hvad du siger, men det er også noget, der kommer ud af kroppen, der er lige så naturligt som andre ting, og ja, gå videre med det, i stedet for at argumentere for, hvorfor det skal fjernes eller ikke. Ja. Men det er fordi, jeg har det, okay, lad os sige, fordi jeg har ikke noget med, at møde, nogen synes, det er klamt. Fordi jeg synes, at snot er klamt, jeg synes, at lort er klamt, jeg synes, at pisse er klamt, det er rigtig mange ting, der kommer ud af kroppen, der er klamt. Og for rigtig mange folk, er det der, altså, det er der okay. især hvis du er en mand, som ikke er vant til det? Er det ikke, fordi det ikke må være der? Altså, det er en ting at sige, det er, at jeg skal aldrig se på det. En, altså, jeg skal fortælle andre folk, hvordan de skal gøre med det. Men det er også mærkeligt at fortælle mig, hvordan jeg synes omkring det. For det finder jeg så også, både især mænd, men også rigtig mange kvinder, der synes, at er klamt. Jeg skal ikke sige, nej, det er naturligt. Det kommer ud af mig, det her. Jeg tænker, du skal ikke synes, det er klamt. Den skal direkte i øret på dig. <laughs> altså kan du godt se at det, det må man gerne synes det er klamt ja. synes jeg. ja for det, det er det der skal skilles med fordi menstruation er jo noget, der har blivet tabubelagt i mange lande, altså hvor kvinder ikke må gå ud døren, mm. hvis de har menstruation, altså hvor det ikke er sanitær, sanitær bind, øh, eller tampon, hvor man ikke har adgang til de her mm. ting. Så jeg tror, altså, når det kommer til menstruation, skal man gøre et skille, sådan at der, er, hvis man siger, okay, det er klamt, men der er okay, at du har det, ja. og det skal bare vaskes væk, og det er ikke noget, du skal skamme dig over. Mm. Øhm, ja, det er to forskellige ting. Det er to forskellige ting. Det ja. er to forskellige ting, altså i diskussionen. Øh, og min personlige mening omkring menstruation, den holder jeg for mig selv. <laughs> okay. Det er i ikke sjovt. Det, det er ikke sjovt, når man har det. Nej, nej, men det er også det forskellige fra mm. folk. Det er det, jeg mener. Altså, det, er, ja, det er mange ting, jeg synes, det er klamt. Det er mange ting, jeg, altså, det er, jeg kan bedre lige end andre ting. Jeg synes, Men et lov, altså, at sige, hvad andre folk mm. skal gøre med det, har jeg ingen behov for. Mm, det synes ja. jeg er mærkeligt at fortælle. Seks. At du skal synes det er samme som mig. Mm. Altså, det er mærkelige ting at have behov for at gøre. Jeg har lidt det, det der, jeg ved det ikke. Jeg fandt noget for nylig, altså ikke for nylig, men for nogle år siden, at, at, at det var en grund til... jeg vidste ikke, det var, at man ikke måtte arme, for grunden var til det. Jeg har ikke helt 100% forstået det endnu. Men åbenbart er det nogen, der synes, det er klamt at se en baby sut på en bryst. Er det, er det bare det? det? det kan godt være, det er en af grundene. og det er mærkeligt. Det er ret det er, mærkeligt, virkelig, ikke? Ja, det er virkelig mærkeligt. For det er en baby, og det er en bryst. Begge to helt fine ting. Der er det mest naturligt. Det er en den. større bryst end normalt, rent faktisk, som ikke bedre. Altså, der har jeg mange stærke meninger. Du skal få ammen, hvor han det vil. Altså, ja. hvor ammen, du vil. Men jeg forstår ikke, at det ja, det ulækre beled. ved det? Jeg forstår ikke, det er ulækre ved det, hvad det egentlig er. Det er, jeg tror... Ja, måske der er nogen, der har lidt ligesom sådan og synes, det er svært at sige mor og en søn. Men, men, det er derfor, at man, du ved godt, at det er en af grundene til, at man sutter på en bryst, er på grund af altså komplekset jo. Nej, det er på grund af Oedipus-komplekset. Man tror, det, det man tror at du generelt, det, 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 er to grunde til, at man gør det. Det er en grund til, at det, det ser, det ligner lidt sådan badagt, men det ser lidt ja. frugtbar ud. Mm. Men også fordi, det gør man mange ting er, man elsker at gøre, også derfor, man kan lide søde sager og fedtede sager, det er brystmælken. Det er nogle af de første ting, man nød, der var lille, og man nød rigtig meget af sin mors bryst. Aha så når du øh, som mand slikker på en dames bryst i, i underbevidstheden mm. tænker om på sin mor okay. og det fortæller jeg folk på scenen også det, ja. og spørger dem, tænker du på din mor så siger de sådan med, nej det har jeg aldrig nogensinde gjort men jeg kan love dig næste gang <laughs> <laughs> og oh, det er forfærdeligt åh, oh, tænk den stakkels at bare kom ind til et show og bare, det ja. jæske, bare ja. grine, og så har du bare tricket et eller andet ja. sådan, og, ja. men det samme sker det ved dig lige nu og alle dem der hører det for det næste gang, en mand slikker på din bryst, ved du, at han tænker på sin mor? Nej. Underbevidst gør han. det er videnskaben, det her, der siger. Det er ikke mig, der finder på noget. Okay, øh, det er komplekse som videnskab. Ah, det, det, er i hvert fald altså, ancient Greek, holdt jeg på at sige, men jeg ved ikke, om man kan kalde det. Men det er en af grundene til mig, hvorfor man godt kan lide det, fordi man mindes, det siger man i hvert fald. Yeah. Og det synes jeg er ret, ret sjovt at man tænker på sin. Ja, det var jeg, mig, der nemt døde det på komplekse, så jeg tager, jeg tager <laughs> <den>. <laughs> ja. Æ, dejligt, uh, have Det. Ja, dejligt at have du har været i Norge og optræde. Jeg har været i Norge og optræde. Altså, du er nordmand, og det er først nu, du optræder i Norge. Ja, Jamen, det var, fordi jeg startede jo under covid-pandemien, så jeg kunne ikke tage til Norge. Eller det var et lille vindue på to og en halv måned, hvor jeg kunne rejse til Norge og rejse tilbage, uden at gå i isolation. Uh, men der optrådte jeg i Danmark, og så var det lockdown, og så var alt dukket ned, og, og så Norge op lidt senere end Danmark. Mm. Og så, fik jeg endelig nu skal jeg tage til Norge for at optræde. Ja, ja men, men og, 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 er det rigtigt nok, at noget med, at din mor har været med til at få dig til at optræde oh, på norsk? <laughs> er, det, er det rigtigt? <laughs> min mor. Uh, jeg elsker min mor, hej mor. Uh, men uh, hun havde bare sendt en mail til en booker i, uh, <laughs> i Norge. Ja. Yeah. Efter min optræden på, nej, samme dag som min optræden til Solo Comedy Gala, så min mor filmet med sin mobil. Ja. Yeah. Og så har den skrevet til ham, der booker og var sådan, hej, min datter optræder i Danmark, vi vil gerne have hende have tilbage til Norge, fordi, fordi norske talenter skal blive Norge. <laughs> Åh, yeah? <laughs> oh, det er meget meget, det <laughs> det er meget, meget norsk, omkring ja. tingene. Så... Norman for, no, det uh, no, no <laughs> er det, man har lyst til at skrive. <laughs> <laughs> og, så har han bare, <laughs> bare sendt den her mail, det selvfølgelig, fordi vi har mig hjem. Og så svarer han, og så ringer han mig dagen efter, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg bare, hvorfor sker der? Hun bare, jeg sendt en mail til en booker i Norge, og han har svaret. Jeg var sådan, mor for det første, du skal aldrig sende en mail, men hvorfor bliver du overrasket, fordi han svarer? Altså, du har jo sendt en mail. Og så får jeg kontakt med en senere, og så, og så, taler vi lidt sammen, og så siger han, okay, bare sig til, øh, når du er i Norge, så han har sat mig optræde, og, øh, og siger, at øh, det er meget godt, det er meget godt der. Da, ja. Så uh, han, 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 hvor, altså, så han det klippet med, der er optræde? Nej, nej, han eller? har sat mig optræde live. Er det rigtigt? Det var altså i Norge? Ja, Norge, i norge. Okay, Norge ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Men ja, ja. Var det, var, var det sådan, at det Norges største stand-up-klub-agtigt noget, hun har skrevet til? Hvad var det for ja, hun har skrevet til Norges største stand-up-klub. Så kom det suge norge ja, noget. It. Ja, lagt Nej. Nice. <laughs> det var nice. Jeg har sådan en mammatøren. Ja. Ja, men jeg har sagt at meget. Du du okay, det var fint nok. Den sjov historie den ene gang. Men yeah. du kan ikke gøre det med. <laughs> det er en gang. Hvorfor? Fordi det er jo bare uprofessionelt. Altså jeg kunne ikke have haft min mor til at ansøge jobs til mig som jurist. Altså, nej. Sådan, nej. Altså det har det ikke gået. Nej. Men det, altså det, man kan gøre, hvis man har lyst til at være sådan, du ved, så kan man jo sige, hvis man møder nogen, åh, oh, du booker for stand-up, det har min datters mail, hun laver stand-up, du kan kontakte hende. Det synes jeg, det er okay. Det er en okay ah, måde at kommunikere med dem. Med dem. Du kan ikke sende en mail og sige, jeg skriver på vegne af min datter. Men det er ret rigtig mange folk i stand up miljøet der har deres møder til at gøre deres ting. Hvis du godt det? Er det det? Ja, Fuldorf og Mikke Øgendal og, Tro tror, Uffe Holm. No. Jeg ved godt, at det er ikke kan, at men det med deres koner, men det kunne lige så godt fucking være <laughs> deres fucking møder på den samme måde, de passer på den. <laughs> jeg synes, at Ødipus kompleks er sådan der er gennemgående tema det, for den her podcast. Det, er, det i, i, forhold til, hvordan de passer. Det havde jeg også sammen med Christina, hvor hun var min manager. Det var min... <laughs> det var, så men jeg kunne ikke finde ud af at gøre det, så var min mor, min voksne mor, gjorde måske, det for mig. Måske vi kan tolke det over til at være sådan en omsorg, altså en dyb omsorg for den menneske. sådan ja. Så selvom man er, ja, det er det, det, er det som jeg har gjort det her. Ja. Mm. Men det mm. bare, er det ikke så slemt i forhold til, hvordan andre mandlige, altså det, det er sjældent, at det er anden vej rundt nogensinde. For hvis du får en mand, så er det sjældent, at han bliver din manager-agtig manager. noget. Det går, ja, det er sådan sjældent, det sker. Men hvad med noget. sådan Celine Dion, eksempelvis? Nå ja. ja. Det er rigtigt nok. Ja, og det er jo men han, endnu, lidt værd. Okay, nej, nej. De var 12 år, så er det okay. Nej. Det er noget andet jo. Tenmark. men han starter ved at være manager, og så knaldede han med hende. Det kan godt ske. Han oh, kan, det nej, kan, godt være for manager, det, det du knalder det, det med. Den, endnu, det er jo endnu værd. det er sådan, det... man starter jo. For mand man starter med at få på den måde der. Uf, vi er klamrer. Vi kan så ikke forstå. Vi udnytter vores position. Okay. Ja. ja. Det kan I ikke finde ud af i, dag, damer. <laughs> det skal vi blive langt bedre til. Ja. Yeah. Jeg, jeg. ved ikke helt, hvad det er på, fordi jeg griner så meget. Jeg skille... <laughs> det, er måske vigtigt. I skal, <laughs> skal op jer omkring os. Vi er så gode. Ja. Men jeg v kom i hvert fald... I hvert kvinder kan alt, som uh, mænd kan, men ikke helt. I er ikke så gode til at udnytte jeres <laughs> magtfunktioner, som mænd er. <laughs> ja. Så var du hen og optræde i Norge. Jeg var hen og optræde i Norge, og jeg har lavet nogle uh, notater, ja. fordi det var rigtig mange altså, ting, der var anderledes i Norge end i Danmark. Og jeg kender jo også open mic miljø ret godt i Danmark efterhånden, og jeg kan virkelig godt lide det. Og så skal vi se her, så har jeg lavet en liste på min uh, telefon, jeg skal bare finde, den. Uh, hvor jeg har, og jeg, har en, jeg har, en, mappe på min telefon, der hedder Lister. Og oh, mm. den er endnu norsk. Norsk. Forskelligheden. Og jeg skrev det på dansk, fordi jeg skulle, jeg sagde til alle i Norge, og ja. at jeg skal være med til en dansk podcast, og så skal jeg tale om Norge. Ja. Okay, så det første, det er Altså open mic som et koncept. Der er virkelig få open mics, der er gratis i Norge. De fleste koster penge. Altså fra 100 kroner, eller 50-100 kroner, op til næsten 200 kroner for en mic. Okay. For en mic. Og øhm, så altså spørger jeg, og det, det er sådan... Øh, hvor meget koster for, øl i Norge også? Øh, jeg betalte øh, 98 kroner. Shit. Nej, for 2,5 dl øl. Så okay, det, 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 nogle gange kan det koste, Altså, så er prisen ikke så slemt jo. Det, det koster en fad fadøl for at komme ind og se en open mic, en halv liter øl yeah. Fordi når, når, man betaler alt for meget for alting. Ja, yeah, lige præcis. der var nogle gange, jeg så, der var så, ej gud, for jeg skulle invitere mine vand til den open mic, og så var jeg sådan, ej gud, det koster 180 kroner for at komme ind. Og de var bare sådan, ja, ja, det er fint nok. Jeg var, det er fint nok, 180 kroner. Altså, det yeah. er jo mega, hvis man går og tager det en open mic, skal jo ideelt. kan koster have biografen, at have biografen no. i mm. Da jeg boede i Norge, så var det vel 135, måske 150 okay. norske, så det blev, ja. Jamen så så mere end, altså det koster mere at se open mic'erne til biografen, så, mm. altså, så kan man godt se det. Men det var også live, altså det er jo det er måske sjovere for nogen. Yeah. Øhm, ja? Øhm, men så var det sådan, at det var flere komikere talte med, som sagde, åh, står du? Jeg står på en open mic på et sted. Og jeg var så, står på? Hvad mm. betyder det? Jo, så hvis du står på en mic... Så er du et af navnene, hudenavnene der op til mic'en, og der har du billeder, og der, der er stadig en open mic, altså der er stadig yeah. de ud ud ting, men du står på den. Uh, og så har de nogle spots til så til gode, hvor man altså nogle fri spots man kan få. Og der var det sådan at man kunne møde op, og så skulle de bare trække fra de der havde kommet, mm. og så var det måske fem der kom, og så skulle de have en, der fik spots, mm. og så var det nogen der stod i døren måske og tog mod betaling. Men fandt det så ud af, fordi jeg dukket op til en open mic, eller en mic på den måde, hvor jeg ikke hverken stod på lineup eller og, og så sagde jeg, at jeg bare skulle blive trukket. Og så var det sådan, at øh, der sagde de, at du skal være medlem af den her klub, for at du skal være med i trækningen til den her open mic. Og det vidste jeg ikke. Okay. Og den her klub, som man kan tage med i, den øh, koster lidt penge. Men så får du undervisning, hvis du er ny, og så kan du være med til at være med i trækningen til Mike og så kan du få opfølgning, og så kan du komme op på Mike, og så kan du måske stå på Mike, hvor du, hvor du så har dit navn på, og hvor du også får betalt. Altså selvom du bare skal teste jokes, så får du mm. betalt. Og så kan du videre blive mødt af Booker, som min mor <laughs> kontaktet yeah. Og så kan du så gå videre til at optræde på Laptid. Det er sådan et helt system, ja. som jeg ikke kan til overhovedet. Så jeg har bare brugt tre dage i Norge, hvor jeg bare har fået lidt information og, og sådan ting. Um, og så viste det sig, at jeg stod på en mic uh, i Oslo. Det var tirsdag sidste uge. Og det var et spot, der var en open mic, men jeg havde selvfølgelig lavet en rutine, som jeg øvede igen om en dag eller sådan. Og uh, der fik man, uh, ja, tusind norske. tusind norske? Ja, for 12 minutter. Det lyder da meget... Uh men der, det ser, har det også, men der var det, det, det også Du betaler noget. folk sådan noget, der. Hmm? Hva, det betaler folk også for at komme ind, jo. hvor, meget får sådan en headliner eller noget? Jeg det står. De, som står... Jamen, jeg stod også på den plakat. Bedt, der var jo ja. sådan en open mic ja. men så fik... Øhm, jeg tror nok, en vart kan få mellem 2.000 til 3.000 norske. Tror jeg. Inden for ja. betaling. Så det er på en måde... Altså, der er jo... Øh, altså, det er jo flere, der betaler. Og så altså, er der måske mere, der går til komikerne. Og det var som, det var symbolsk honorar. Jeg var sådan, det, betalte min rejse frem og tilbage. Det er jo mega fedt. 1000 kroner er jo... Jeg ja. skal selvfølgelig skære dig i minutter. Danmark. Ja, ja, ja. Ja, ja. ja, skal det. Ja, selvfølgelig skal du ja, det. Skal det. Skal det. Skal. det skal. Jeg gør det der. okay. Gør jeg var, jeg var, nej, nej, nej. Jeg, jeg, bare, jeg, bare sådan, det, er, jeg synes, det er meget. Altså, 1000 mm. kroner er det meget for sådan 12 minutters afprøve, altså, mm. ja Så det er meget fedt. hvordan er sådan miljøet i forhold til... Uh, hvor stor er det? Altså, er, det er det ligesom her, hvor der her er det sådan noget, 70 mennesker, der spørger din spot til en open mic? Ja, jeg tror ikke, der er så mange. Men jeg tror, de måske kan have i Oslo 30, der står i kø for at blive trukket til en open mic. Okay. Ja. Så hvor er mange også... er det med freaks? Med freaks? Ja. Og det ved jeg ikke ja. endnu. Jeg har jo været kun i tre dage. Okay. Men kan man, kan man er der også sådan, kan man mærke, at der er sådan en hierarki i forhold til folk, der står derhen og vil gerne på? Og... Er der, hvordan er sådan stemningen sådan en backstage, backstage. Og, og sådan noget i miljøet? I det var norsk. jo egentlig så meget hyggeligt. Det er alt altid hyggeligt på norsk. Men ja. øh, jamen jeg tror, det var, fordi folk på en måde vidste, hvor ens plads var. Altså, enten står du på mic'en, mm. eller så kan du blive sat på eller trukket. Så hvis du er andet der står, så har man jo allerede... Altså, det ville jo allerede være et hierarki, som er så synlig, at man er sådan, okay, jamen så ved man, at det er sådan, der altså, mm. det er. Altså, det virkede meget, meget mere sådan organiseret på en måde. Jeg synes, det faktisk var en ret god idé, at man at man har nogle spots åbnet til folk, hvor hvis de kommer, så har de jo vist, at de er engagerede, mm. og så kan man jo kaste tærning eller trække eller hvad man gør, og så får den person et spot. Ja. Ja. Det er det der er meget, det, for det, det har det har været i Aarhus optræde? Ja, jeg var det i Aarhus. Det er også meget organiseret jo i forhold til det. fordi i København er det anarki, og det er ikke nogen. Alle steder har det egne regler, hvordan man gør det på, og uh, så i Aarhus er det meget de er styret af en militær junta. <laughs> de har en uh, forening, og de har en uh, formand. Ja, og ja, ja. De, ja, det, var, <laughs> yeah, <laughs> Jeg er de en militær junta. Det er det, ja, det, er det jeg kalder. <laughs> det er bare sjovere, fordi der er, nogen, der, bestemte, altså, der er nogen, der kommer til at bestemme en lille smule. Men det er åbenbart meget åben ja, mm. på en eller anden måde. Men det er en struktur. Jeg husker huske, jeg begyndte at hente, der var det også... Det var bare, at det bestemte ikke længere op i systemet. Man startede med 5 minutter, 7 minutter, 10 minutter. Det var sådan en rigtig rangering omkring. Altså her i København? Nej, øh, Aarhus. Aarhus, okay, ja. Yeah. Han startede det der mm -hmm. miljø, og han startede yeah. som en diktator. Fuldstændig som en diktator. Altså, ja, han var rigtig god til det. Så for det, han var langt sådan, højere op i alle de andre, så han bestemte sådan, du, skal, du er det niveau der, du er det niveau der. Og så bestemte han også, om folk skulle gå længere op og længere ned i tiderne. Han var, og så startede hele miljøet jo. Nogle gange har han brug for nogen. Der sådan, altså, struktur er godt nogle gange vel. Jeg ser jo også for mig, at den struktur også determinet af publikum, altså hvis publikum griner eller ikke. Ja. Ja. ser for mig eller håber jeg. Ja, ja men, men hvordan er det der? Altså hvordan uh, hvordan, hvordan er publikum derhen? Hvad er der? Altså er der andre slags jokes, man laver på scenen? Er det hvordan er? Det var det var lidt sjovt. Jeg så uh, tre var um, altså en host eller hedder Konferencier på norsk, og uh, de var meget. De talte kun med publikum, altså ja. kun publikum, uh, crowdwork. Og det synes jeg var ret interessant at se. For det fik på en måde, der var nogen, der var rigtig dygtige til det. Altså yeah. bare fik publikum med. Altså var der nogen, der var meget sådan hyggelige, altså hvor de ikke tog så meget plads, men bare stod der og talte med publikum, hej, hvad man du, bla bla bla. Og det var, det var ret sjovt at se, fordi i Danmark, så har jeg sat forskellige stiler. Og i Norge, de tre gange, hvor jeg så stand-up, yeah. så så jeg endda bare talte med publikum og var dygtig til det. Så konferencerer jeg, hvad, vart, er anderledes, end at tage et spot Ja, det der, det, du meget godt, for det kan jeg rigtig godt, jeg kan godt lide noget sådan en, en, en vært, der er meget mere vært, sted, for han laver bits, helt bitsagtigt noget, fordi det sætter stemning i, og en, uh, hvad hedder det, en uh, pallet cleanser til den næste ja, komiker også. Ja, det er på en måde det er, at man uh, ja, så jeg har forsøgt at være vært nogle gange nu, og jeg prøver også at tale med publikum. Det er ja. lidt grænseoverskridende, men samtidig... Altså i hey Danmark? Uh, Hej Danmark, ja. Hvordan ja. er det gået? Hvor har du været, og hvor har du været vært? Jeg gjorde det både på engelsk og dansk. Der har jeg været på no Stress, mellemrum på engelsk, og så har jeg været på Lygten, Huse og i Odense på dansk. Åh, oh, det er dem. Det er mange ja. gange, du har været, været. Ja, det var fem gange. Ja. Kan ja. det godt lide at være vært? Ja, jeg kan godt lide det. Der er en helt anden disciplin, synes jeg. Hvis mm. det nogle gange kan være godt, at man tænker, at der er to forskellige ting også. Men det gør, at man bliver meget mere vant til at stå på scenen. Ja. Fordi du står meget mere på scenen. Og, og siden jeg ikke har nogen teaterbaggrund eller nogen ting, så er det faktisk ret godt for mig at bare står der, du ved, slyde lidt og falde lidt på røven. Og så sådan, okay, men ja, ja det, det skal man gøre. Jamen, det er også den der koldstart noget, man skal få publikum med og tilbage og... Mm. Og det skal være lidt lang tid, men er på i sådan to timer. Ja, man skal være på i to timer. Ja. Men det synes jeg generelt, øhm, det synes jeg er ret sjovt, for jeg så meget stand-up, ind, inden jeg startede med at lave stand-up selv. Og når man er vært, så skal man også følge lidt med. Så der bliver du lidt sådan, at man på en måde ser sjov. Ja. Så man er lidt tilbage til den der, jeg elsker, sådan der var, der startede med stand-up, så jeg elsker, der sidder og memorerer folks joke. Så, Gjorde det ja. det? Ja. Altså, det er du så sådan stand-up på mellemrummet? Ja, og sådan, stand, og stand på mellemrummet. Ja. Så var jeg sådan, åh, oh, har man set før, hvor laver ham nu? Åh, oh, det var den joke. Åh, oh, men det er anderledes. Så, ja. så blev jeg sådan, ligesom, åh, oh, okay, så må jeg måske begynde at gøre det særligt, hvis den ved var var lidt skør. Ja. <laughs> ved siden der. Uh, vi, var i, vi var i Odense sammen. Det var vi, ja. Og uh, jeg, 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 kan, godt lige se, hvordan jeg ser, hvordan du er um, din spydige. Uh, og, uh, <laughs> under side kommer frem nogle gange. Ikke under side, kølig side, vil jeg sige. Uh. Du, er rigtig, du er rigtig god. Også, du har det også på scenen. Oh. Du er meget sassig. Uh, sassy. Sassy, ja, det er godt sassy, Ja, det, meget sassy, det, det du ja. Yeah. vil have, okay, vi holder bare sassy i stedet for yeah. kynisk, kold, ond. <laughs> det ja, var ja det den er den, jeg prøver at skjule, men sassy, der den er den, jeg får frem. Ja. ja, hvordan er det også som, er det også sådan, som, vært? Fordi, øh, fordi, det virker som, om du har meget selvtid altså, på scenen, og det noget af det vigtigste, er at altså, have sådan oh my status my. på scenen. Ja, ja prøver. Altså, nogle gange kan det være lidt sådan undskyldende som vært. Men okay. det er også lidt... Uh, jeg prøver lidt at være sassy, men jeg, jeg, prøver den der, at, at, at jeg på en måde er lidt sådan, okay, publikum er altid ret. Altså lidt sådan kundeserviceagtigt ja. ja. Så det er måske, når jeg har en bid, så er jeg lidt mere sassy, for det skal være mere at være altså, sjov. Men når jeg var, så kan jeg også... Jeg tror, jeg, jeg, kom til at... I går, så kom jeg til at spørge, at spørge, for det var et engelsktalende publikum, og så var jeg sådan, oh, how long have you stayed in Denmark? Og så var han sådan, uh, fordi hun havde mørkt hår og lys hud, mm. så hun havde måske en anden baggrund end etnisk dansk. Og så sagde han bare sådan, oh, I was born here. Og jeg var sådan, oh no. <laughs> I'm so sorry. <laughs> så det var det, jeg blev til at sige, men, men hun det er... Endte, der, hvor, det da mærkeligt, med, at man siger undskyld de folk, der født i det. Ej, jeg er ked af, at du rigtig er dansk. Nej, ikke <laughs> den måde. Det var mere sådan, jeg keder at det stilt dig det spørgsmål. No. Men så var det egentlig en ret god bridge til, at jeg blev stillet det spørgsmål ja. ret meget, og så gjorde jeg en lille bid i forbindelse med det, og så kan jeg sætte den første komik på. Ja, for du er forvirrende jo. Jeg er forvirrende. Ja, for du, du bor i Danmark og taler engelsk, og lidt Sri Lanka, og så fra Norge. Jeg, ja, og så, jeg, jeg er helt glemt, hvordan det ender. Altså, jeg, hvordan er det? Hvordan er det endt? Altså, hvor meget er du? Du er ikke født i? Jeg er født i Norge. Du er født i Norge. Ja. Og så er begge dine forældre? Uh, Tamila. Tamila. Salanka. Okay sat ilam tamo. Okay, og så, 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 på den måde der. Så mm. du er, og kan du noget tamilsk? Næsten ikke. Det er, øh, jeg har virkelig lyst til at lære det, mm. fordi jeg kan ikke nok sprog. Men, øh, men jeg kan ikke så meget. Jeg kan forstå en del. Øh, og nogle jeg kan konstruere sådan enkle sætninger. Men, øh, har du kun det? Har du kun det, gang du var lille eller noget? Nej, jeg talte ikke, da jeg var lille. Jeg begyndte ikke at tale, for jeg var tre år. Og det var det tidspunkt, mine forældre gik fra hinanden. Okay. Ja, så jeg talte ikke, mens, så længe de var sammen. Du virker, som du var meget velformuleret i forhold til, at du ikke har talt. Ja, men jeg, jeg så da observeret og vandt til at skylde. Ja, så ja, jeg ja, har meget tag. Ja, jeg havde jeg min søster fortalte mig engang, gang, altså jeg har talt rigtig meget, da jeg var lille. Og så vi fjernsynet en person, der var stum, døv. Så spurgte mm. hvordan er det sket? Så sagde min søster til mig, at det er fordi, man har et vist antal ord. Man kan sige, alle har et Man ved ikke, hvor meget det er. Når man har opbrugt sit ord, så bliver man stum. Og siden da var jeg meget mere stille. Wow. Så, øhm, øh, og det der, er derfor giver jeg skylden på, når jeg rigtig nogle gange er dårlig til at formulere mig, at øh, hun stoppede mig til, med at tale. Det er min søsters skyld, det hele. Det er intet, der er sket i mit liv, det er mit egen skyld. Det er ofte min mors, søsters, fars, <laughs> <laughs> Pia Kærsgaards, Romanis. <laughs> så du har... Hmm, hvad skal man sige? Så du, stop, du talte meget, stop med at tale, og så begyndte du at lave stand-up. Nej, det men der, jeg har jeg været med mere stille i hvert fald i forhold til mm. hvor meget jeg sådan i blabberet. Bla bla, det var sikkert mm. godt nok for I var sikkert det tærende barn. Nej, og og nej. Jeg, jeg, jeg siger det, jeg siger det her når, når folk siger til mig, at det, det er dårligt, altså jeg siger noget dårligt på dansk, når jeg formulerer mig dårligt, så siger jeg bare, jamen det er mit fjerdsprog. Hvor godt er dit fjerdsprog? Mm. For nogle gange skal man tænke på, at det er ikke mit første, det, det er nej. virkelig det fjerdsprog, som hvem, hvem, nogle, de fleste har ikke fjerdsprog, og dem der har det, er ikke særlig gode til det. Så fuck jer. Yeah. <laughs> Det er ret sygt mig selv, fordi jeg så, uh, jeg så på nyheden i Norge i går, og vi har fået en ny uh, folketingspræsident. Og han hedder Masud. Er det rigtigt? Ja, men uden U. Uh, han er norsk med iranske rødder. Ja. Uh, og han er stortingspræsident nu. Nå, nice. Mm -hmm. Så har vi allerede. Nå, det, er, det er sjældent, at folk hedder Masud fra Iran. Der det er, det er, det er mange, ja. der hedder det, men det er bare sådan. Fordi det er en gammel mandsnavn, det ligesom hedder Arne i, i Danmark. Nå. Ja. Så ikke nogen særlig mange på min alder hedder Masoud. Men okay, de har fået en uh, iransk. Vi er yeah. kommet derop af, Okay, hvilken parti er han for? Han er fra Arbejdepartiet. Okay. Mm. Så han ikke er ikke højorienteret, han er venstreorienteret uh, gut? Ja, liksom. en af de store partier. Ja. Uh, er det som Socialdemokratiet i Danmark? Det er som Socialdemokratiet i Danmark. Yeah. Uh, der var den en mega skandal i Norge lige nu, uh, i forbindelse med Folketinget, og i forbindelse med boliger. Ja. Hvor uh, der er en del uh, folk, der sidder i Folketinget, uh, der har haft mulighed til at have en uh, pandlebolig, fordi der er mange, der kommer fra sted i Norge, der ligger, altså jeg tror afstanden mellem det nordligste og sørligste punkt i Norge er det samme som afstanden mellem Oslo og Rom, så det er jo ret, ret lang distance, mm. så man har mulighed til at få en pandlebolig, og så er der nogen, der har benyttet sig af den mulighed, hvor de har, uh, fordi hvis du bor, hvis du har folkeregistret adresse der ligger mere end 40 km væk fra Oslo, så mm. har du øh, adgang til at få en pandlebolig, mm. øh, en bolig, hvor du kan rejse frem og tilbage mellem dit hjemsted og, øh, og Oslo. Men så er der flere, der har ejet lejligheder i Oslo eller tættere på Oslo, og så har de haft Nå. en adresse registreret hos sin mor, <gødde>, øh, ligesom guttedrangeværelse yeah. hjemme ved sin mor, og så har de bare haft en lejlighed i Oslo, som de har yderleget, og så har de boet med sin familie i en pandlebolig. Som, altså pandlebolig, sådan en rejsbolig. Mm. Og der er ikke sådan en lille, der er sådan en 130 kvadratmeter midt i Oslo centrum. Ja. og så er det godt så langt, at politiet har nu taget et tiltal øh, i forbindelse med bedrageri øh, mod seks øh, anonyme ja. øh, med, med, tidligere medlemmer af Folketinget i Norge. Så det er en rigtig stor skandal, der, der lige nu. Det er derfor, jeg hader lande som Danmark og Norge. Fordi med det samme at få politisk magt, kan man ikke engang udnytte det ordentligt. Altså, det er <laughs> så let det her, og så bliver man taget i det. Altså, det mindste, jeg vil gerne have, er, at jeg kunne sådan, stjæle millioner på samfundet af, og så kunne jeg godt blive taget i det. At Danmark og Norge, det er sådan noget, det er, småt det er småtting, det her. Så jeg, får, jeg får ikke engang lyst til at være politiker i Danmark, når man ikke engang kan få lov til at bruge sin magt. Men så skal man jo have den rigtige holdning for at blive politiker. der for at andre livene til folk og gøre det bedre for andre mennesker, eller komme med de bedste løsninger. Ikke bare fordi man er sådan, nå, så får jeg en bolig gratis, og, og, så får jeg dobbelt og... Nej, det skal være det større ting. ting. Jeg, skal, jeg skulle have mulighed for at sende min fjender i fængsel. Det, vil jeg, gøre. det er det første ting, jeg gerne vil gøre. Det vil sige, at politikere så vil jeg gerne have mulighed for at sende min fjender i fængsel. Har du set norske fængsler? Og, ja. Men det vil jeg også godt være. Jeg vil gøre det være men de er bare væk. De skal bare væk af ja, norsk, fordi I har det for godt. I, har, I, I gør, for godt for flygtninge. Jeg har, ja, har været i flygtningscenter. Ja, det ja, i Jeg ja. I, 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 I er for gode ved folk. Jeg har det for godt. Alt men, ting, der, er for men det, men er derfor, det at få en ekstra bolig i Norge er et så stort privilegium, fordi mm -hmm. alt er så dyrt. Uh, hvad, hvad, synes du, hvad, hvad kan det bedre at i uh, Norge eller Danmark i forhold til stand-up og optræde? Det er et godt spørgsmål. Nogle uh, jeg har jo faktisk, altså nu, jeg tænker, jeg har jo set og optrådt mest på dansk. Ja. Så jeg har ikke grundlag for at sige noget om Norge endnu. Jamen, du har optrådt derhen, hvordan Hvordan var det, altså? Hvordan? Ja, hvordan det var? Det var så sygt. Det var så mærkeligt. Det var sådan, det her der er mit modsmål. Uh, det burde jo være nemt. Men så er det den der, jeg har lært dansk for hver sjov. Den mm. eneste grund. Den eneste grund til, at jeg har lært dansk. For jeg kunne godt... Jeg kan godt kommunikere med folk på norsk. Yeah. Jeg har haft mange venner. Jeg kan stadig kommunikere med mennesker omkring mig, men det var for at være sjov, at, det var sjov, at jeg var sådan, nu skal jeg lære mig dansk. Og så er det gået lidt langt. Men <laughs> der var min grund til at lære dansk. Og så har jeg optrådt og fået, du ved, mere og mere en scenepersonlighed på dansk. Så når jeg så skulle tage det over til Norge, altså for det første var jeg bange, for jeg var sådan, okay, hvad skal jeg joke om? Så tog jeg en del jokes fra dansk, og så på en måde vendte jeg dem om, Lidt så at de passer til Norge Så jeg har eksempelvis en joke på dansk Hvor jeg siger, jeg glæder mig så meget til den dag Jeg taler helt perfekt dansk Og folk siger, du taler helt perfekt dansk Du, du er født og vokset op i Danmark mm. Men hvor kommer du rigtig fra? Den kan jeg jo ikke sige ordet på norsk For Nej. det bliver jo forkert, man kan jo ikke høre min accent Så der ved jeg den om Og så siger jeg I uh, you Norge know. uh, Det her bliver norsk uh, Folk spørger mig om, hvor jeg kommer fra I Danmark, fordi jeg har en accent Når jeg snakker dansk, fordi jeg har en accent Folk spørger mig, hvor jeg kommer fra, når jeg snakker norsk, fordi jeg ikke har norsk Og der spørger de, ja. jeg, hvor kommer du egentlig? Ja, ja. Ja, altså det, så har man jo på en måte, det, jo det samme koncept, men ja. har bare vendt om til at tilpasses. Kan man, der, man godt man bruge er. samme rytme også, for det er nogen, jeg har hørt sådan et sprog, jeg ved det ikke jo, for jeg taler ikke tysk, men jeg hører sådan et tysk er sådan altså mærkeligt sprog at lave joke, for det kommer sådan en forkert rækkefølge i forhold til punchline. Ja, i forhold til punchline. Ej, det er sjovt. Um, ja, nogle gange ser du den der, uh, at man siger uh, pronomen altså, din computer, på norsk så siger man pæsen din, altså den er bag. Nå ja. Ja, så den er jo lidt sådan, men man kan godt sige din pæse, som er computer, men... Uh, din pæser er en computer? Pæse. Nå, Eller, PC. Okay, okay. pæse, okay, okay. Tror, det er din, en pæse. Din, din, den, ja, <laughs> din, din datamachine. Okay, ah. Det er ikke så mange, der siger. Så din... Så man kan godt vende om, det lyder bare lidt mere formelt. Jeg ved i hvert fald, at på engelsk er et rigtig godt kommet i det sprog, fordi det er en blanding af to sprog, så du har mulighed for jo mere gange, flere gange du bliver overrasket af nye ord, så, den er bedre til at lave comedy på. har Norge også sådan, er det sådan som dansk, den er en meget ordfattig sprog, eller kan man lege med det mere? Det er et godt spørgsmål. Øhm... Både ja og nej. Eller er det det, er det samme, jeg... som det har ikke nogen fordele og ulemper? Jeg tror, det er lidt det samme, bare at uh, det går meget op og ned da jeg øvede for mig selv, inden jeg skulle optræde, så syntes jeg, at jeg bare skrev til mine venner. Altså, jeg lyder som, du ved, en tegneseriefigur. Jeg lyder ikke som mig selv. Det har ja. Lyder bare mærkeligt. Altså, jeg lyder som, sådan, det, hvor, hvor, man nogle gange, altså, ja, ja, ja. Altså, det, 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 fandt, det er norsk, ja. Det var, ja, ja, ja. så blev det, det, går så meget op ja. i punchline. Altså, det var lidt svært. Det var lidt svært for mig, at, men det gik godt, men det var bare den der, det, okay. Kan man mærke, at det er anderledes med, hvordan folks humor er omkring, hvad for jokes man laver? For jeg har hørt omkring, for eksempel i Sverige, at de er meget, sådan noget, de er meget politisk korrekte. Mm. Og is, især miljøet det er nye. Jo nyere det er, jo, jo mere fjollet er det, tror jeg. Men bliver, sådan bliver ældre, jo ældre den bliver, jo mere moden bliver der på forskellige måder. Hvordan er det norske øh, i forhold til... Øh. Jeg tror, der er meget sådan hygge, eller koselig. Altså lidt sådan... Måske, det, det skal ikke være politisk ukorrekt, men der er ikke så sjovt at tale om politik heller. Okay. Jeg forsøgte faktisk lidt at joke med den der Storting sagde, at øh, prisen på strøm er så dyr, at jeg vurderer, og folk registrerer mig, hos ham der er politikeren, der har <laughs> det der folk registreret sig på sin drengeværelse. Og den, den faldt lidt. Den blev yeah. sådan lidt, ha. Huh. Altså, den fik jeg sådan rigtig græn. Kan det bedre ligesom, jeg stiller ruten, observationskomedi, eller er det bare sådan en Meget observation, fjold? ja. ja. Øh, og det er sat sådan en del observationskomik Og også det der at lege med dialekter, hvis man godt kan det. Nå, for det er mange forskellige dialekter mange i Norge. Mange forskellige ja. dialekter, ja. Jeg har altså ikke tænkt på, vi tror bare, det er den samme dialekt der hele vejen. Det er Jamen kun altså i Danmark, vi har forskellige i, dialekter. Men i Norge, så tror vi også, at det er, jo, det er den samme dialekt, fordi det er så lille et land. Man kan køre bil i en time, og så er det jo en helt anden dialekt, den der, hvor man var. Jeg siger det igen, og jeg bliver ved med at sige, Danmark burde, burde have en hver udsigt. Det er det samme område. Det, ligger, det, det er det samme by. Det, det er, en stor, det er én stor by. Norge er lige så mange mennesker, men det ligger langt væk fra hinanden. Det er bjerge, det er svært at komme fra den ene sted til det, det andet. Danmark er jo... Det, jeg tror, det tager kort et tid at køre fra Oslo til København. Jeg tager tit bus, når jeg kører. Mm. det tager at køre fra Oslo til Bergen. Ja, det, Ja, for det skal hele vejen gennem bjergkælden, fjellene, som vi kalder fjellene. det. Fjellene. Uh, jeg ved ikke, hvor det skal lade os stå i geografi. Ja. Men op et eller andet sted. Jeg synes også, at fjorde er lort. Fordi, det, det er fjorde i Norge, og det er fjorde i Danmark. I Danmark er det bare sådan en... Det er bare sådan lidt hul i vores flade land. Mens i Norge er det bare sådan... Det ser vanvittigt ud, og det kommer sådan... Klipper hele vejen ned. Altså, det, er din fucking, fjord. det er det, man tænker på fjord. Har du da ikke Ja. Nej, der er måske ikke en fjord. Men det er meget mere flot, og det de kan noget mere. Danmark er sådan en... Danmark er på en eller anden måde en ret... Altså, det, det, er ikke, det kan være flot, når man er ud af det, men det er bare den samme ting. Den, den kan ikke noget anderledes. Hvis man godt kan lide natur, så er det godt at tage til Norge. Hvis man godt kan lide bier, ja. som har lidt mere end 600.000 indbyggere, så skal man tage til et alderende land end Norge. For jeg tror, Oslo har 600.000 indbyggere, og der er meget skov. I, I, no hvad I, I, I Oslo, ja. I Oslo, okay. Altså, jeg bor, og det var også lidt det der med at optræde i Norge, så boede jeg bare hjemme. Og jeg, helt ærligt, jeg bor i et bjerg. Det er ikke en joke, jeg bor i et bjerg. Altså ind, ind, ind i et bjerg? Ja, fordi øh, selve boligen er sådan ind i et bjerg. Altså ligesom hobitter? Sådan en lille bjerg? Nej, ikke helt. Ligesom hobbit. hulemennesker? Er I hulemennesker? Vi er ikke hulemennesker. Teg lille. Tegner I dyr, jeg slagtede? <laughs> tegner B indkøbslisten, det er bare sådan, der er forskellige ting, der er på bjerg. Nej, men altså, bygningen er i at bjerg på en måde. Den giver støtte til den bygning, hvor no, jeg bor. Okay. Og så har vi sådan en lille hav. Det lyder virkelig altså, det lyder virkelig fedt. Ja, det, det, lyder det. meget fremtidsagtigt. Ja, men det er stadig i Oslo. Og så når jeg skal tage til en open mic, så er det ikke sådan, at jeg bare kan sætte mig på min cykel og cykler, fordi det er jo sådan en halv time af. Og oh, det er jo ja. i hvert fald nedad, fordi der jeg bor på toppen. Men det tog jo sådan Åh, oh, det var sådan, at jeg skal tænke. Åh, oh, jeg skal være der klokken 7 Og så, ej, jeg skal tage afsted klokken, det ved 17.45 for at købe noget, der handler. Øh, det er, det er øh, Hvad hedder, hvordan, hvordan er det sådan politisk i Norge i forhold til Danmark? for i Danmark kan man mærke, man snakker rigtig meget politik især, altså uden en politik er en stor ting, men har rigtig mange udlændinge forholdsvis også. Jeg ved ikke, hvor mange der er i Norge. Hvordan er det? Hvordan er, stemt, hvordan er det at se, lige dig i Norge? Lignet mig i Norge? Jeg tror, øhm, altså generelt så tror jeg bare sådan, i Skandinavien generelt, altså hvis man er kvinde og så er jeg ikke, jeg er ikke uh, sub-Saharan uh, og jeg har ingen religiøse hovedplag, altså jeg har kun altså min far, det tror jeg. Det er, og hvis man også taler godt, så tror jeg det er relativt, altså efter min erfaring relativt mm. nemt. Hvordan er stemning blandt folk? Altså kan man mærke, fordi Danmark er det jo en. Altså jeg siger, nogle gange kan man være til en fest, især hvis man er i Jylland, men også her i København, alle steder kan det ske, det her ting. Og så er det nogen, man kan se, er sådan helt fascineret af en. Der sidder ved barn og kigger på en. sådan, wow. Og sådan. det, man kan I se really det. Jeg det er smuk. Ja, når du kommer op og sådan det er helt, og så vil snakke med en. Og det er sådan, ah, okay. Og der bryder sådan, ah, kun, kun en søster. Oh, vildt, og vildt. Ah, du taler godt dansk. Så sådan en, det det, det for mig, jeg, jeg, sammenligner det med en person, der har set uh, uh, en af de vilde være tam der, der er set en en, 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 hvad hedder det, en hjort i en, en bygning, som er sådan godmenende, men er sådan en har, man kan se, at de har haft en anden forståelse, af, hvad en uddanning er. Ja. Og det sker ofte, synes jeg, i Danmark. Mm. Jeg synes, de er griner, de der mennesker der, fordi det er det mest nysgerrige, og de bliver sådan, de bliver sådan glade for at se mig. Ej, prøv er helt normal, ham der. Jeg kan røre ved ham, han bider slet ikke. Hvordan er det nu? Sker der sådan noget? Ja, sådan nå. den der, du er en af de gode, actually. Ja, men det siger det ja, ja. det nativik, siger de engang. Det, dem her, ja. det er bare sådan nogle, der aldrig har set en... en det er, altså, hvis, jeg, hvis jeg første gang øh, så en, en, en uh, sort mand, så ville jeg gøre det samme. Hvis du, er, hvis du ligner dig og kommer til Irak, ja. der, der er udsat i Irak, så er folk fuldstændig fascineret af dig. Eller øh, en, nogen, der var sådan koreansk adoptivbørn, det var i, mm. Det var sådan noget, alle børn er åh, oh, prøv at se, en, ja, ja, ja. en kineser, ja. der har sådan noget lignende. Ja. Så jeg forstår det egentlig godt, men det er bare sådan, her er det også rigtig meget tale omkring, hvad problemerne med uddanninger er hele tiden. Altså, der er et konsensus omkring, at vi skal have så få uddanninger. Jeg tror, at altså, det kan ske. Jeg har jo boet i Oslo, når jeg har boet i Norge, så det er jo en hovedstad, så det skal jo ikke så tit. Jeg tror, at hvis jeg både andre steder, måske uden for byen, og ligesom, så kunne det ske mere. Det er jo sådan, hvis man ligesom siger, sådan, nah, det er jeg for Norge, og så sådan blandt andet ja. <laughs> <Yeah. laughs> ja, det, kan nogle gange være sådan en holdning, hvis man ikke er så kendt med at møde folk med forskellige baggrund, altså i forbindelse med etnicitet. Men øhm, ja, det er et godt spørgsmål. Uden for Oslo, så tror jeg, det sker meget. Mm. Øh, I Oslo, måske ikke så meget, men jeg arbejder med alle mennesker på sådan øh, et ældrecenter. center. Mm. Og der var jeg, så du, Den der nysgerrighed. Yeah. Ja det, er sådan, det var en mand, der havde sådan en liste over alle etnicitetene, de der arbejde der, så skrev han sådan Ceylon, og sådan, okay. Ceylon? Ja, koloninavnet til Sri Lanka. Nå, no, okay, ja, ja, okay. ja og det var det, han huskede. Det fint nok. Godt, at han huskede nogen, ikke? Ja, Nå, det er da meget... Det, men det er igen, hvis man er nysgerrig på en god måde, som ligesom børn. Børn kan godt ja. finde på at stille spørgsmålet, hvorfor han så mørk? Hvorfor han så sort? Mm. De mener det ikke på en ond måde. Det er forældrene, siger, ej, lad være med at sige det. Nej, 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 nej. Barnet er bare det, er nysgerrig ja. omkring, hvorfor ser det anderledes ud? På samme måde som I, Uh, en dreng, der første gang ser uh, en pige uden penge. Hvorfor hvorfor mangler hun en tissemand? Altså, ja, på den måde, ja. Altså, hvis man ikke har set det, så ser det anderledes ud, så det er, det er okay at være nysgerrig, det handler omkring, om du mener noget. Mm. Jeg tror, den bedste måde, hvis man er nysgerrig, det er jo bare at være sådan, gud, jeg ved ikke så meget, må jeg stille nogle spørgsmål? Altså, mm. bare det at spørge, så folk kan sige nej til det, hvis det ikke vil Nå, det er men hvorfor, hvorfor må jeg ikke stille spørgsmål? Hvorfor skal du bestemme omkring, jeg må stille et spørgsmål til dig? Jamen, jeg, tænker, jeg tænker sådan, øh, i en naturlig samtale mm. med mig, altså hvis du møder mig, så vil jeg måske komme ind på nogle af de ting, uden at det faktisk, altså hvor det naturligt falde ind. Yeah. Så hvis der er nogen der, og der er måske lidt der, at hvis nogen stiller spørgsmål, hvorfor er du far? Altså sådan, jeg forstår måske det sted, det kommer fra. Mm. Det er et godt sted. Men bare i en, en normal samtale, jeg taler virkelig meget om mig selv, meget, du ved, egocentrisk, det er fint nok, altså det, den information kommer. Det, skal nok komme. det kommer, det, <laughs> det skal kommer, det det kommer. den halv time, ja. så er vi der, ja. du ved, så kommer det ind og siger så sådan, nå jo, for jeg var i Sri Lanka med mine forældre en dag. nå, hvorfor er det var i Sri Lanka, nå, nå men det er fordi, bla bla bla, Ik? altså det, den kommer naturlig i en naturlig samtaleflow. Men det gør jeg ikke, jeg gør det, jeg vil ikke gøre, altså jeg har, Altså for det første jeg vil jeg ikke spørge, hvorfor er du mørk? Det vil jeg Nej, ikke gøre, det er det <laughs> dumme det er børn, det gør. Men jeg spørge, hvor, hvor er din forældre, eller du, altså, jeg, du må gerne være født i Norge, men jeg, jeg stiller dig det andet spørgsmål. Mm. Æ, hvor du oprindeligt fra? for jeg bare er bare nysgerrig. Nå, okay, men det giver bare en lille smule. Ja, for det, Fordi, det, er, ja, det, er, umiddelbart for mig. Mm. Ligesom hvis du havde en stor mærkelig hat, som en der Amalie har. Så er det selvfølgelig, hvor, hvor Hvorfor din hat har du fra? den her kæmpe store mærkelige hat fra? Hvorfor render du rundt, så den her kæmpe store hat på? Det er sådan naturligt at spørge. Og så det bare, så mange hvorfor det var... Jeg kan godt lide det. Hvorfor hun <laughs> har så mange hatter. Ja, ja, det er godt, men det er bare at spørge, hvorfor har du mærkelig hat på? Nå, okay, det, hun kan godt lide det. Du går op med det er okay. Så behøver vi ikke snakke om det længere. Men ellers tænker bare, alt hvad du siger i munden, tænker sådan, jeg kan med. Amalie, ja, hvorfor har du hat på? Hvorfor har du hat på? Hvorfor har du hat på? <laughs> Tror du ikke? Tror det ikke er en normal samtale, når man, at man kommer ind på de her ting? Om hatten? Eller, om hat... Bare sige, ja, måske. Men hvad med, hvis jeg, er, jeg er ret nysgerrig omkring det? Jeg er ret, altså, hvis jeg ser en person, Uh, okay, hvis du, lad os sige, hvis du er en sort mand, helt sub-Saharan-sort, mm. og bor i en, en midt i en landsby i Kina, du er den ene sort, så er mit første spørgsmål til dig er, hvad fuck, <laughs> hvorfor er du <det> så sort? <laughs> <laughs> altså, hvordan kan det være? du, altså, Det er det, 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 det der oplagt spørgsmål at stille den her ja, mand. Altså, det er et oplagt spørgsmål, men jeg tænker, at de ting kommer naturligt i en samtale. Det gør det, hvis man, altså, hvis man virkelig virkelig har så lyst og det er jo mm. bare sådan, nogle gange så det er det, det mindst altså, ja. interessant med en person, hvis han så siger, hej, jeg er uddannet menneskerettighedsadvokat, hyggelig at møde ja, dig. Ja. så er det sådan, okay, det giver måske mening, at der derfor er i Kina. Ja. ja. Men, men for mig er det, okay, men hvad hvis den det, det, vil jeg gerne have svar på. Det, ja. altså, jeg, jeg, hvis jeg har, øh, jeg, har ikke, jeg har ikke, altså, mit første spørgsmål er, hvor, hvorfor er du her, sted for, jeg har ikke, sådan, lige nu ved jeg ikke, hvem rigtig, hvad du er. Jeg er lidt ligeglad med, hvad du laver. Og oh, måske det er det kedeligt, hvad du fortæller mig. Sådan, hvad laver du? Jeg har med det matas. Oh, skal jeg høre på det i næste halve time? Eller jeg vil bare gerne vide, hvad jeg svaret er på Men min? Jeg, jeg, er sådan fascineret over din interesse og andre mennesker. Altså på den måde. Jeg, jeg kan bare se en person, hvor no, du ser ikke ud som de andre, men men jeg ja, så nu skal vi tale om mig. Altså, <laughs> Ah, eller på den måde sådan. Der. Nej, eller sådan, jeg, eller sådan, i en samtale, hvis jeg møder nogen, der måske har en anden etnisk baggrund, på samme måde som mig, så kan man jo nogle gange bare komme i snak, og så bare sådan, ja, min familie kommer fra Sri Lanka, bla, bla, og så nogle gange bare give lidt information om sig selv, som gør, at den anden måske har lyst til at åbne sig. Hvis mm. den person ikke har lyst til at åbne op, om hvor den person har sin baggrund, øh, så okay, fint nok. Så ja. du, den information om mig, kan vælge at bruge den, hvordan du vil, ja. i stedet for at stille et spørgsmål. Ja, ja. ja det var, måske er det bare, fordi mig, der har det meget mærket, når folk siger bare sådan, du vil have ikke lyst ja. Yeah. For, det er bare, for jeg tænker bare, at det er sådan en nat, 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 naturlig ting, men det handler igen hvordan man, jeg vil hellere, at en person kommer op og spørger mig direkte, hvor kommer du fra en lave den der, jeg ja, er en, en, en jord i en, en bygning. Jord i en bygning hader jeg, når folk gør det, ah, eller, eller folk, der gør det her, ej, jeg elsker bare, at du, ej, hvad hedder du? Masud og Masoud, eller sådan udtaler mit navn bedre, end jeg skal gøre, og folk sådan, ej, lyder, er, det er, det for, er det for Iran? Vil jeg, jeg kender Iran, er det bare bedste folk i verden. dem folk hader jeg langt mere, end de folk, der stiller mig spørgsmål. For ja. Fordi dem, der stiller mig spørgsmål, ved ikke, hvem jeg er. Dem der er folk, der har mødt en anden iraner, og tror, vi alle sammen er gode. Jeg har lyst til at sige, nej, jeg er et røvhul. Jeg er et Nej, er ikke alle sammen gode. Måske har du mødt en god iraner, men jeg er en person, der er i tæerne, jeg er idiot, er uhøflig. <laughs> altså, det er sådan en mærkelig ting, også bare, det er lige så racistisk for man ikke går den ene vej, som at gå den anden vej. Ja. Det er lidt det, det bedste er jo bare, altså, man bare ser mennesker, jeg ser ikke farve eller <laughs> det er de værste mennesker, ser du ikke farve? Hvad er der galt med dig? Se farve! Nej, selvfølgelig, det ja, <laughs> ja, oh. Jeg joker meget, men det er l faktisk på engelsk, fordi da jeg arbejdede på det der aldrig hjemme, så, eller andet så var det en, der Og bare talte med mig, og så talte om sådan en indvandrer, der kommer til alle jobs, arbejder sådan ting, og så var han jo blind, så han du ikke se, at det var mørk. <laughs> det skal... kan, kan, man, være racist, hvis man er blind? Kan man egentlig det? Ja, han kunne se, og så blev han racist, og så blev han blind. Ah, oh, det nu andet har det været imponerende. Hvad for noget? Altså det andet, hvis han bare var blind hele ja, ja. det, det, er jo, næsten lidt ligesom, sådan, uh, så det er synes jeg, er det, du har boet i. Jeg synes, så går man, gerne, må man gerne være racist. Hvis du ikke virkelig ikke kan se farve, og du virkelig ikke kan lide en folkefærd, så er det eller altså, altså, så har du haft empiri, uden at kunne se noget som helst. Jeg tror, der er meget empiri, der er kommet af, at der er nogen, der har fortalt dig, hvordan verden fungerer. Måske. Jeg synes, det er bedre. Jeg synes, han, han er, han er, det er i hvert fald ikke kun, det er ikke kun øjnene, der gør det gør Men hvordan ved man det? Okay, hvad hvis den her person var blind, og så, ja. og så var det nogen, der altså, boede egentlig ret sådan æ, racistisk miljø, og så var det sådan, hver gang der var nogen, der gjorde noget ondt med ham, så slog ham, så var det sådan, Åh, hvor... ja, men jeg kommer fra, og så satte ikke i vestlig hmm. og så, det ved, så blev indoktrineret til at tænke det. Ah, altså, på så, den måde, der. Han Det? Ja. Det, ville, det ville faktisk ja. en rigtig god måde at gøre det på. Æ, indenfor... altså for folk til at blive racister. Ja, fordi det ikke kan se, og så får det bare sig. det vide. Ja, ja, fordi jeg tænker den, også på, hvis, okay, lad os sige, hvis jeg, jeg, var, jeg boede i Tyskland, ikke? Ja. Og så, øh, jeg var racist over for danskere. Lad os sige på den måde. Det, det er ikke så slemt, men jeg så var racist over for danskere. Men så er jeg også ligeglad med, hvordan du ser ud. Så den person var racist over for mig også. Og for en sort dansker, sådan helt sort, sub-Saharan og kinesisk lignende dansker eller sådan noget lignende. Så er han jo racist bare for folk, der er fra Danmark. Så er han faktisk ligeglad ved en baggrund, at han faktisk ikke se farver. Hvad med på den der måde? Jeg synes bare, jeg, jeg synes, at vi kan rangere racister. Jeg synes, det er en, en bedre racist, end blind racist. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det her. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det der ting. Jeg prøver bare at rangere folk. Ja, det, det, det har gået dårligt tidligere, ja, så det er måske ikke en god måde. Hvorfor noget? Der er gået, gået dårligere altså, rangeringer af folk. Det har historisk set ingen gode Nej, men vi gør det hele tiden du. Vi gør det alle folk rangerer alle folk hele tiden. Og så synes jeg bare, det er sjovt at gå op, fordi jeg går op i det en lille smule. Alle gør det. Du, du gør det også. Rangerer folk? Ja. Altså, jeg prøver virkelig hårdt at ikke gøre det. Og når jeg tager mig selv at gøre det, så gør jeg det ikke. Men du gør det... Men, men okay, lad os sige, okay, vi, kan slå en, vi kan slå din mor ihjel, eller en tilfældig syrisk flygtning det, har jeg ikke lige Bye bye. At <laughs> bye <laughs> bye Aleppo, kom til. Hvad vil du så sige? Og det vil jeg helst ikke svare på. <laughs> men, men, vi alle sammen har en rang. Altså, så normalt skal man aldrig tage det der valgmulighed, men vi alle sammen, jeg synes bare, at vi alle sammen har det, og så, er det så sjovt at bare, sådan ting at lege med. Men, det at sige, man ikke har en rangering, så har man det en lille smule. Danmark har en rangering. Danmark er 100% rangering. Dansk betyder mere end alle mulige andre folk før. Altså tænker man i Danmark? Altså Danmark, Danmark som stat går kun op i dansk statsborg. Vi har lige træft fire pirater, det er fint nok. Det vigtigste var, at det var ingen dansker, der døde. Hvor han? Ja, en eller anden sted i... i en eller anden sted. <laughs> en anden sted for kysten af Afrika. Men det, det, gør man jo. Når man dræber folk, eller når man tager sådan en krig, så er vi jo ligeglade med, hvor mange mennesker vi slår ihjel. Vi kunne gå ned op i, hvor mange danskere, der bliver slået ihjel. Så vi rangerer hele tiden. Vi, vi, vi er, vi er sådan røvhuller jo, øh, som menneske, og som vores stat er, med kynisk. Ja. Mm. Jeg tror, det er vigtigste er, at når man tager sig selv og at gøre det, så tænker over, hvad man laver. Ja. ja. Lige en mening på dansk. Jeg tager mig selv i at jo. gøre det. Ja. Det kan, tror jeg også, Danmark gør. Ved du hvad? Jeg kan mindre lige det her pirater. Jeg tager mig selv i det, og derfor har <laughs> det ingen værdi for mig. <laughs> jeg tror, det er lidt skidt, når man gør det her ting. Så det er en selvindsigt, der kommer. Det er en selvindsigt, der kommer ja. derhen, øh, øh, fra det. Ja, det er rigtigt nok. I dag har de slået... Øh, Ja, fire, det var overskriften på TV2's øh, øh, hjemmeside, og jeg, tr jeg, tror rent faktisk, det er på grund af, øh, jeg, Mette Frederiksen har været og snakke omkring det her ting, hold, jeg tror, det er pres konkurrence. Jeg tror nogle gange imellem, nu bliver jeg kynisk omkring, hvordan politikere er. Hun vil gerne have, at det går væk fra en sms, og det går væk fra det der corona nedlukning Så det er noget andet, vi kan snakke om. Mm. Fordi at, at det dør af pirater, er faktisk en meget normal ting. At folk, altså Vesten slår mørke mennesker hjælp. Desværre. Desværre, ja. Altså, nu lader jeg som om, det er en vigtig ting, men jeg tror bare, jeg vil hellere vide omkring hendes sms'er. Hvis du har hørt omkring den der sag, hvordan ja, det er. Ja, yeah, hvordan, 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 ville du, hvordan ville du gøre det hvis du, hvad hedder det, hvis du havde en kæreste? Jeg har været en kæreste. Har du en kæreste? Jeg har Perfekt. Din kæreste, du mistænkte ham for at være utro. Og så, og så, sagde han bare, ved du hvad, du må se på min telefon. Du må se på alle mine beskeder. Det, det har jeg ikke lyst til. Nej, du må se på det. Jeg, jeg, har ikke skrevet noget forkert til nogen piger. Du må se dem på telefon. Så står telefonen frem, og så er alle beskederne slettet for 30 dage siden. Ja, det har det været, det var ret forfærdeligt. Vil du ikke sådan tænke på, hvorfor er det slettet for 30 dage siden? Det har det, jeg tænkt på. Men så har jeg også tænkt på, at okay, så skal jeg gå ind i mig selv. Hvorfor bliver det her forhold, hvis jeg tror, at jeg, tror, at jeg tror. Det har det været det vigtigste. Præcis. Og derfor tænker jeg bare, hvorfor har vi i forhold med Mette Frederiksen <laughs> hvorfor har vi behov for at se de beskeder? Hun skal da bare af, hvorfor Hvis har vi behov? Hvis de væk, ja, så skal ja. man jo bare, ja. Ja. Hvor, vi, skal det ikke, vi, skal ikke, vi skal have den her trust issue med Mette Frederiksen. Nej. Vi har ikke noget trust i, ene hende. Men det er det, der sker lige nu i Norge også. Altså, vi har mistet til lidt til Folketinget i forbindelse med de her sager, i forbindelse med de her gode. Og så nu, så skal man rydde op i det her. Det er også lige vigtigt med Mette Frederiksen, at man også de sms'er kan ikke findes. Hvorfor er de væk? Ja. Nu, nu skal vi tage en snak. Nu skal vi sætte os ned og så skal vi genvinde til lidt. Altså må du, ja. Ved du, hvordan man gjorde det efter 11. september? Nej. Waterboard. Det det vi jeg ikke anbefale. Nej, nej, nej. Vi, nej, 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 nej. Jeg vil ikke anbefale Men lad os sige, at dengang man havde information, man ikke kunne få ud af, folk, for det, var umiddelbart far. Hvis terrorister, terrorister, så gør man alle mulige mærkelige ting ved den. Så jeg synes, at Mette Frederiksen skal på en <laughs> bænk <laughs> med en, med en håndklæde over hovedet. Og så får vi hende til at give os de sms'er tilbage igen. Altså, tortur vil sige, at det er helt forfærdeligt, og så bevise, Det man ikke Det er ikke tortur. Det er, ikke tortur. Det er, ikke tortur. Det er en enhanced integration. Enhanced. Jeg tror faktisk, tortur. Nej, waterboarding går inden for tortur. Ikke efter amerikanske forskrifter den en enhanced... Efter torturkonventionen. Hvad er tortur? For mig er det nogle gange imellem at vente kø for lang tid. Jeg skal finde en definition i torturkonventionen. Ja. Okay. Kan vi finde det? Jeg har noget eksamen om det her en lang gang. Jeg hader, når folk smasker. Jeg hader, når jeg spiser folk smasker. For mig er det tortur. Står det i konventionerne? Nej. Jeg ved, måske, det er mange, mange hellere ting, jeg vil hellere, hellere have, end at høre en person smaske foran mig. Jeg tror, at det er en subjektiv sag. At torturen er en subjektiv sag. Vi <laughs> skal finde definitionen her. Det, man siger faktisk, at i Danmark har man tortur jo, men når man, hvad hedder det, med en folk, det bliver det, øh, det bliver det beskrevet det altså, af, det er, er det altså, af Amnesty, Amnesty International og sådan noget, det bliver beskrevet som tortur, fordi det bliver, folk bliver, hvad hedder altså isoleret over et år, og flere år kan blive isoleret. Ja, ja, det er, det to, men varetægtsfængsel skal også bare være 48 timer, jo. Ja, men, ja, inden man, men. men det ja. er det jo ikke, eller, hvad, hvad hedder det der med, jeg hedder ikke varetægtsfængsel, men det bliver fængsel, og så altså også, de får ikke lov til at snakke med folk, og nogle gange er det flere måneder, folk varetægtsfængsel. Nå, no, ved du hvad, jeg skal faktisk, uh, jeg ved en del om det her, men ikke nok, føler jeg, fordi jeg har studeret det. Bare sig det, bare sig ja. Jeg, skal ikke, jeg kan ikke udtale mig om noget. Jo, jo, du er jurist, du bare sige ja til det der ting. Er du advokat eller jurist kun? Jeg er kun jurist. ah, oh, så selvfølgelig. Okay, kapitel 1, artikel 1 i torturkonventionen. I denne konvention betyder udtryk tortur, tortur en handling, ved hvilken stærk smarte lidelse, enten fysisk eller mentalt, bevidst påføres af en person med det formål at fremskaffe oplysninger eller en tilståelse fra den eller en tredje mand, at straffe ham for en handling, som han selv eller en tredje mand har begået, eller mistænkes for at have, for at have begået, eller at skræmme eller lægge tvang på ham, eller en tredje mand, eller af nogen grund baseret på nogen form for forskelsbehandling, når en sådan smarte ledelse påføres af eller på opfordring af en offentlig ansat eller en anden person, der virkelig en med medfører eller med en sådan person, samtidig eller indvielse. Okay. Lad, hv hvornår er den fra den her konvention? Konventionen er fra um, 1984. 1984. FN's der var der 100. ikke lov at være, hvad hedder det, homoseksuelle begift. Det var de mennesker, der synes homoseksuelle var en sindssygdom, som har skrevet den her konvention. FN Ja ja, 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 men, men det er folk, der, altså alle andre lande i verden, hvis man snakker snakket omkring, om, hvad hedder det, om det var en, øh, sådan Danmark og andre steder, og Sverige og lande i verden, der var homoseksualitet betragtet som en sindssygdom. Så de mennesker, der lavede den her ting, er også folk, der synes, homoseksualitet var en sindssygdom. Og derfor synes jeg ikke, at vi kan gå efter den der ting, og jeg synes, vi kan gå efter med moderne mænd som Dick Cheney, som sagde, det var en enhanced integration. In <laughs> Kan jeg være en god advokat? Kan jeg være en god advokat ved det her på den måde, at de mennesker burde ikke have lov til at bestemme omkring, hvad vores lov i dag skal være? Jeg tror, din argumentation bliver lidt søgt, fordi man gør en, uh, en sammenligning, der måske ikke helt har noget med hinanden at gøre, undtaget at man laver på samme tid. Altså, det er jo, hvad er det, der er med de her bestemmelser af FN i tilknytning med nogle lands nationale regler. Altså det. Men jeg synes bare, at man skal være moderne omkring det, det er, det er, det er mennesker, der har lavet det her. Jeg ved med det, hvor mange mennesker, der har lavet MeToo, de var ligeglade med det der ting i den, der, i den tid der. Så jeg synes, at vi skal ikke følge deres regler du har bare lyst til at det, altså, lave sådan en larme, når man spiser, skal være tortur. Er det, det er derfor, tortur! Er, det er, det er, derfor, det er Det er kritisk definition af tortur. Jeg vil bare gerne water, waterboard Mette Frederiksen. Jeg vil bare gerne waterboard. Hvorfor kan vi ikke waterboard Mette Frederiksen? Hvad er der galt med det? Øh, jeg tror, der er galt på virkelig mange plan. Men jeg tror heller ikke, der er måde, man finder sandheden, på, det. Der er ikke ved at waterboard. Men, men er sandheden ikke, hvad... Jeg ved det ikke, hvad skal Hvad man siger er sandt. Når i... Uh, I uh forfærdelige uh, øh, russiske romaner, hvor man går dybt til, altså han er den relativt, ja. Men øh, har du læst Brødene Karamazov? Æh, hvad for noget? Dostoyevsky. Hvad for en? Brødene Karamazov. Nope. Den, den, hvis der er tid. Ja. Ja. Jeg har prøvet at læse Idioten. Og den er fin. Der er for mange karakterer med, og de har alle sammen <laughs> meget lignende navne, som de irriterer mig rigtig meget. Men de får også kaldnavn. Gør det det? Ja. Åh, oh, er det godt. Man lyder kaldnavnet ens, eller jeg, jo, jeg tror, kalder en lyder ret oh, ja, det, de, de skal, de skal, lige lære. <laughs> det er faktisk min, min, favoritbog. Ja? Idioten. Okay, så skal ja. jeg prøve lidt. Jeg, jeg den, har idioten, det, har, har den, ja. jeg, jeg, jeg har, jeg, har, har bare ikke, Det, var. jeg har den bare fremme, for jeg skal virke klog over for andre mennesker. Ja, og det er meget prætentiøst, der mig meget at siger, at det er min favoritbog, ja, er min, faktisk. Min favoritbog. Favoritbog, ja. Hvad er din favoritfilm? Det er sådan en sort-hvid så, ja. stumfilm. Ja, Charlie Chaplin, nej. Charlie Chaplin, er det den, du går med? <laughs> Citizen K. <Kane. laughs> ja, det <laughs> ja Charlie Chaplin, det var det, jeg tænkte med sort så jeg, er ikke, jeg er ikke så kultiveret. Ja. Jamen, den er faktisk ret sjov. Det, det han får frem, der i forbindelse med, at der er en karakter, hovedpersonen, der opfører sig, som man skrev, at Jesus opførte sig, men alle så på ham som en idiot, på grund af den måde, han opførte sig på. Okay. Og det er sjovt, som parallel han gør, fordi det her det er jo den mand, vi har en religion om. Så hvis folk opfører sig som han, hvorfor bliver sat på som idioter? Mm. Jeg tror, det er meget... Ja, meget ja, det cool kan, ja. ja. på samme måde, hvis man... Det, det, kan, ja, det er faktisk mange ting, Jesus gør og tilgiver. Ja. Hvordan han er på, er jo meget sådan, næsten sådan socialistisk. Øh, fanger, vask deres fødder, alt det her ting, hvor han er bare ja. sådan... At, hvis en person gjorde det i virkeligheden, den er kæmpe idiot. Det er specielt i forbindelse med det der altså på tiden i forbindelse med kvinder. Altså der at ah. han uh, har lyst til at gøre en ærbar kvinde ud af en kvinde. Altså, altså hvorfor vil du gøre gift som handen, Hun er jo du har jo overhåndens rang. Så den prøver, altså er Nå, hende, altså jeg at det... Nå, han er jo sammen med hende der... Øh, luderen. Ja, hende der... Uh, prostitueret. Ja. Mm. Uh, sexarbejder. Okay. Sexarbejder, det hedder det. Men det er bare, bare, jeg kigger lige bare direkte <laughs> Jeg er så glad for sexarbejdere, fordi i lang tid havde jeg svært ved at sige prostitueret. Prostitueret. Jeg skulle øve mig på at sige prostitueret. Så uh, sexarbejder er sexarbejder meget nemmere at sige. Jeg, læ jeg læste faktisk i en dom i Norge, i forbindelse med... Uh altså i forbindelse med, hvad var det, erstatning med ret stor i øh, i forbindelse med erstatning for øh, psykiske skader, som kom af, at de blev ramt øh, under sit arbejde, altså sexarbejder. Og hvad bliver det ramt af sindssygdom? Eller sådan nej, nej, det bliver, de, de råbt rødt. Nå, rødt, ja. ja. Røde, ja, røde. ja. Hey, hvordan, hvordan er det for sexarbejdere i Norge? Jeg ved ikke, hvorfor jeg spørger det, men det er fordi i Danmark er det jo sådan lovligt, men alligevel ikke lovligt. ja, der, ting, det er, i, Norge, så er det på, øh, i Norge så er det ulovligt at købe. Men der er lov at sælge. Det er jo lovligt at sælge. Nej, det er jo lovligt at købe. Det er at købe, okay. Mm. Så man kan blive straffet for? For et købe, men ikke for at sælge. Okay. Men ja, så det går ud over den person, der vælger I, at altså, købe det? Ideelt set, så skal det gå ud over den person, der vælger at købe det. Ja. Men man har jo sat nogle sager, hvor der er nogen, der vidner. Um, og så er det uh, arbejdet med, med sex og... Uh, og så viden det og så blev sendt tilbage til det land, hvor det hvor kom fra. Ja. Sådan, sådan at det på en måde, der er jo ikke en straf i sig selv med tilbage sendt. der var nogle store sager om det i Norge. Det er også virkelig, jeg så i det der station 2, hvor der var sådan noget, nogle kvinder, der blev taget i det sådan fra Afrika. Og så var det sådan noget, og så var politimanden sådan, det, var sådan en anden gang, hvor i Danmark, du ved også godt, du ikke må være her, noget, sådan, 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 Fortæl hende, altså jeg forstår ikke, hvordan, forstår du ikke, den kvinde har ikke lyst til at sælge sin krop i Danmark. Det er ikke sikkert i hvert fald. Men hun har mere lyst til det, end at komme, hvor hun kommer fra. Det er ikke som om, du giver hende god råd lige nu, og fortæller hende, at nogle gange imellem, jeg synes bare, ja, jeg bliver bare irriteret over, hvordan, nogle folk opfører sig over for de der. Jeg synes, det der, især folk fra... Jamen, jeg synes, det er virkelig, virkelig svært, for nogle gange jeg har jeg været til en del debatter i forbindelse med sexarbejder, altså også i forbindelse med, at man har det forbudt i Norge, som vi har siden 2009. Det, der er svært, det er, at i de her debatter, og tit i de her debatter, så er det meget sjældent, der er folk, der arbejder med det, der faktisk får ord. Mm. Altså, der faktisk holder mikrofonen. Det kan jo mm. både være, fordi vi har lyst til at holde sig anonyme, mm. men hvis man ikke får dem til ord, altså dem, der ikke gælder, altså jeres liv, hvordan kan man have en debat om det på den måde? Man kan jo ikke fortælle for imod, hvis man ikke har alle. Og det, det er jo sådan generelt et problem i forbindelse med debatten omkring det, fordi at dem, der gælder, er ikke dem, der er, er det på grund af, at, at, at altså, det er stigmatiseret i hver uh, altså, seksarbejder i Norge, og så tør man ikke, altså så vil man ikke stille sig frem, fordi så bliver man set ned på er det derfor, folk ikke deltager de i debatten? Nej, faktisk. det er jo um, lidt forskelligt. Altså, det er jo... Øh, at det er set, altså en del forskellige sexarbejder, altså både folk, der er norske, og så laver af at sælge sin krop, og så folk, der kommer fra andre lande, og tit, altså ikke vestlige lande, der kommer for at tjene penge, og så rejser tilbage igen. Hvor der er også nogen, der har lyst til at komme ud af det, og altså, jeg prøver jeg, jeg kom til Norge, og nu har jeg lyst til at, du ved, stoppe med det, jeg laver, og kunne skaffe et liv, men sådan i forbindelse med arbejdsindtægt og opholdstilladelse og sådan ting, så tror jeg, jeg ved ikke, om den indsigt vi gælde for at kunne ja, for, for, få for lov til at blive de gode, man kan få. Ja. ja. Det er ret, ret, svært til mig. Jeg synes, det er svært at bare sige, okay, har de holdninger, jeg har om det her. Fordi det er så sjældent, man kommer i kontakt med dem, der, dem, der gælder. Ja, min, uh, min, uh, min, min, min bedste ven, min ekskæreste bedste ven i dag, uh, hun tog en billedserie af en prostitueret, der hedder Bonnie, for mange år siden. Og, og, og det var, der det var også en artikel, der blev lavet omkring det, og en, en, sådan dokumentar. Og det handler så omkring, hvordan hun havde det også rigtigt... Hun ville, hun ville gerne have en pølsevogn. Det er det, hun elsket, gerne vil have. Hun ville også bare gerne have det så godt for sine børn som muligt. Men problemet var for eksempel, at hendes børn kunne ikke lege med de andre børn, fordi hun var prostitueret. Så det, de blev set ned på. Når hun kom til skolen og sådan noget forældremøde, så blev hun set ned på. Når hun var kirke, blev hun set ned på. Så tænker man sådan, hvorfor bliver man Hvorfor bliver man set ned på som sexarbejder? Jamen på grund af, at de har ikke sikkert selv lyst til det. de er ikke selv, altså nu er så de har ikke selv lyst til det. Og det kan man se på grund af, at de får det psykisk dårlige at gå ned. Ofte, nogle gange men Altså de, de får psykisk sygdomme. Jamen kunne det også godt være, på grund af hele samfundet er efter dig. Og du, når du prøver at have, altså gøre det her arbejde, som du måske, måske ikke 100% har lyst til, men det er et arbejde, at det, det, går ud over dine børn, som du vil gerne gøre det så godt som muligt for. Og det bliver sådan und cirkel sted for. For nogle gange, synes jeg, da hun lavede den der artikel, med man så sådan, jamen, hele problemet er ikke det, hendes arbejde. Hele problemet er, hvordan samfundet er i gang med at se ned på den her kvinde, som bare laver et stykke arbejde, som der åbenbart er brug for. Det findes en position overalt i verden, uanset hvor meget stor straf man gør, så findes det det, det her ting. Jeg synes bare, det er sådan helt forfærdeligt, at man har sådan en dobbelt effekt over de her folk, der er så sårbare. Ja, virkelig, ja. Og det, det er bare... Ja, altså sådan i Norge, så er jo indtægt fra sexarbejde, er jo skat, skattepligtigt. Det er det også i Men, men hvis du, sådan som det der skal i den sag her, og det var, ret, uh, det fra 17 i Norge, uh, ret dårlig argumentation faktisk. Det er jo sådan en sag, man læser, når man studerer jura, fordi man skal analysere argumentationen, de bruger. Og uh, det der så sker, der de siger, at ja, I skal skatte indtægten, men I har ikke et krav på erstatning for den indtægt, I de mistet i forbindelse med psykiske problemer, der opstod efter at nogen de jer med pistoler. Ah. Så de fik ikke erstatning for tabt indtægt. På samme måde som soldater ikke skal have erstatning for det psykiske sygdom, det der, når det er udsendt, fordi de vidste godt, hvad de gik ind til. Nej, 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 de, næ, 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 de næ? får det jo. I Danmark kommer man rigtig meget op i, altså, som er øh, nogle som mig, som er psykisk sygdom, de får rigtig meget hjælp på grund af, at man siger bare, hey, du har brugt stress og alt muligt andet. Alt det her ting, for det er rigtig meget, det, det, altså det er en vild ting at få en pistol i hovedet gået fra endnu værre i Norge, inden man er udsendt. Men så siger man, måske er det, er det, var det begrundlaget, at de ikke fik hjælp af bare, de vidste godt ikke, hvad det gik ind til. Altså de, de var selv ude om det. Var det, var det argumentet for, hvorfor det ikke får hjælp, eller hvorfor er det ikke for hjælp, det er ikke det var for det var erstatning? Vel, når man husker det rigtigt, så var det vel lovens formål i forbindelse med forbuddet af køb, om sex. Det var at begrænse, at det sked. Så det at give erstatning kunne åbne op for, at det skulle ske mere. Det tror jeg var, så meget, et meget løst an løs På samme der. måde synes jeg, at jeg så soldater skal ikke have en erstatning, fordi man opfordrer folk til at blive udsendt, og det er en større sandsynlighed for, at de får psykisk skade for at blive udsendt. Ja, hvis du bruger den argument, som de gør jo, så kan man give alle det her folk, som vælger at gøre noget, som man skal ikke, man skal ikke opfordrer folk til at tage i krig agtig noget, selvom det er det. Men, Men jeg vælger selv, hvad man har lyst til at hjælpe jo. Men er ikke udsendelse tvunget, altså når man skal i krig? Nej, det er ikke tvunget. Det er ikke tvunget. Nej, så derfor er det der, vi skal, vi skal ikke give dem erstatning, for det er selv valgt at gøre det her ting. Altså hvis du bruger samme, samme, argument, jeg synes, fordi jeg synes, i, i sidste ende synes jeg ikke, hvad hedder det, jeg synes, at alle folk har samme hjælp, som soldater skal have. Og det er bare mærkeligt, at man bruger det argument over for, altså det er ulovligt for folk at købe sexen, det er derfor, det er det sådan, Jamen, det, det gør da ikke noget forskel. Ja, der, der er meget omstridt, og uh, min kommentar til debatten, det er hørestammet til dem, som faktisk er ude og gøre det, uh, og det sker ikke så tit, mm. og det er det største problem. Uh, nu skal vi sagt lige noget andet. Ja, nu skal Vi snakke <laughs> andet? Okay. Uh, snakker om noget andet. snakker man det er hose. vi snakker så meget lige nu om. Uh, uh, hvordan. Nej. Nej, hvad sagde det nu? <laughs> det kan det selv godt lige blive kaldt på en god måde, en positiv hoes. Det er at man skal ud og være hoden i aften. Det kan man sagtens gøre. Det er da, det, det er da virkelig dejligt nok, kvinder gør det. Uh, hvad hedder det? <laughs> ha, du... jeg, ser, jeg bare ser på mig sødt med sådan en opgivet blik. Man... <laughs> uh, er det opgivet blik? Jeg er da ikke opgivet. Jeg jeg, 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 synes, jeg, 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 jeg har... Jeg, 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 synes, det skal, blive, det skal være mere... Jeg bliver faktisk irriteret, når... Og det, jeg ved godt, det samfund, samfundet, det gør det her ting. Når kvinder ikke tør være med dem selv omkring det seksualitet, især i større forum. Altså, det er mange ting, der bliver erstattet. Uanset hvor meget man tror på det, så bliver det, uh, hvad hedder det set ned på, at uh, hvis kvinder giver oral sex. Ikke fordi, man tror ikke nej, det bliver ned på. Hvis jeg, hvis, jeg, hvis jeg ser større publikum, hvor mange uh, her er sådan noget, men hvor mange mænd hvor er under nede alle sammen, ja, men mænd under nede, slikker ja. Spørg kvinder, hvor mange er, hvor mange er, er suttet pæk? Eller, altså, gør noget, de, de tør ikke række hånden op, fordi de, og, og, især er de bange for andre, at dømme, de, de, står, de kigger rundt. Og siger bare, hey, jeg så altid til hånden op og siger, hvor mange, jeg spørger, hvor mange har haft en pik i munden. Og så rækker jeg hånden op, kom nu, kom nu, jeg ved, at du har haft en pik i munden, kom så. Og det er bare sådan, jeg bliver faktisk lidt smule, det er bare synd, at det stadig er sådan en ting, som man skal skamme sig over, at man har haft en pik i munden. Og det, og det der med hoden op, det er noget, I siger til hinanden, men aldrig sådan, til andre mænd-agtigt noget. Og det, det skal der være med af. Ja. Skal, hvis jeg har lyst til at høve den op, så høv den op. Men der er også sådan nogle altså forskel på at være personlig og privat på en måde. Og det er også lidt sådan det, jeg tager med til sande nogle gange. Så er det sådan, jeg kan også joke om mange forskellige ting. Well, uh, let's, uh, you know, uh, tonight. <laughs> altså, Hvad var det? <laughs> og, det var mig, der ikke skulle sige det ord, som jeg ideelt set ikke vil bruge. Men, men i forbindelse med, at uh, jeg vil gerne være personlig med et publikum. Men altså, jo mere jeg går over til privat, så altså, føler jeg mig også ukomfortabel. Altså, det er ikke alt... Altså, hvis du er min nære veninde, så har du hørt absolut alt om absolut alt, jeg har gjort. Øh, selvom de har bedt mig om holde kæft, så gør jeg det ikke. Men, øh, men, til et publikum eller sådan til et offentligt rum, så vil jeg heller være personlig end privat. Men igen, at have haft en penis i munden er som at skide. Alle har gjort det. <laughs> altså, lade, lade, problemet er det, at vi, nej, vi lader os, altså, det er den er lavet som om, at det kun, ud af 20 kvinder, kun tre af jer, der har haft en, altså alle højst haft, det passer, I har alle sammen på et eller andet tidspunkt, på, lad være med at lade som om, hvorfor bare sætte hånden op, så jeg har, jeg kommer ikke til at stille flere spørgsmål omkring det, jeg kommer til at drille dig, hvis du ikke rækker hånden op, så kommer jeg til at drille dig med det. For det første, det. sidst kan kvinde i et heterofil forhold, Den mm, det er en lille, lille jeg ved det godt, man langt, altså, jeg, ser, driller, altså, men det samme, jeg ved godt, at det fælles nu, men det er mere sandsynlighed for, jeg, jeg, driller og siger også bare, at det er faktisk, fordi jeg spørger en mand, har du ikke haft en penis i munden? Så jeg bare, hvorfor har du ikke haft det? Det er faktisk, i gennemsnit har alle danskere haft 3-4 peniser i munden. Og det er faktisk en rigtig ting i <laughs> gennemsnittet. Det er gennemsnittet. Du er langt bagud. Så jeg skal da gå ud fra, at alle har haft en penis i munden. <laughs> efter statistikken er det der, jeg går ud efter. Det er bare sådan, men, men jeg kan bare se, hvordan mænd er så meget mere stolt i forhold til kvinder. Hvis du ser en, en kvindelig øh, sportsudøver og en mandlig, spørger en mandlig udgør, som er den 25-50's dårligste, øh, 50 bedste, så han har ikke engang i nærheden af vinde en turnering, i tennisspiller, så jeg tror det, er, jeg stiller altid op for at vinde, jeg vinder det her, altså hver eneste kamp, jeg skal vinde, og jeg, jeg, tror godt, jeg kan gøre det her, ting, jeg er den bedste i verden. En kvinde, hun kan være nummer et på og det er, ikke, det, det, det er ikke altid, men hun kan være nummer et i verdensrækning, jeg håber bare, at jeg kan klare mig lige så godt, som jeg gjorde sidst, og øh, jeg synes, kvinder skal tone den lidt mere op omkring sig. Jeg ja, er ja, nummer et. Kom om bitches, og mænd skal tone sig lidt mere ned. Du er ikke engang i nærheden at vinde det her. Lord. Men tror du ikke også, altså uafhængig køn, tror du ikke også, at den ydmyghed, der får dig op? Altså det gør, at du arbejder hårdere. Og det gør, at du, fordi man altid tænker, at der er altid en vis mulighed for, at man ikke kan nå. Altså har den ydmyghed, gør jo, at man på en måde kan nå, der man er. Jo, det er det, jeg også mener, at det, det, er måske en, en, for en, en, spektrum, hvor meget spektrum du skal have det. Og jeg synes bare, at nogle gange man kan skrue lidt, når du er normalt i verden, man skal har vundet de sidste fire turneringer, så sige, at jeg er favoritten. Jeg håber godt, at jeg kan vinde det her ting, men altså, du kan tydeligt se, at jeg, jeg går der, jeg håber, at jeg vinder det her ting. Og det er det, jeg går efter. Bare sig det. Okay. Og manden skal også sige, jeg tror ikke, jeg vinder det her. Det kunne være virkelig fedt, hvis jeg vandt det, men jeg har ikke engang nærheden været en af de bedste i verden. Men, uh... Jeg har prøvet så hårdt, måske om uh, 3-4 år, eller hvis jeg arbejder, så kan han sige det i stedet for. I stedet for bare sådan noget, Øh, oh man, jeg vinder min eneste gang. Altså, det er sådan, jeg ser det som ikke så meget sports, jeg ved ikke helt, om det stemmer eller ikke. Men, uh, jeg ser det ja. sådan. jeg har set, uh, jo, men, det, men, men i det hele taget, hvor meget mænd overtræ, overdriver deres evner, og jeg synes kvinder for ofte, underdriver deres evner. Nå, så man, ja, som så en generel basis. Bare generelt. Ja. Som jeg synes, det er synd, mm. også på det, igen, ikke, men bare igen med at sige, hvad I gør. Altså, hvor mange, hvis man rækker hånden op og siger, hvor mange her, det her kan gøre helt naturligt. Hvor mange her har skidt i dag, så vil alle, langt flere mænd række hånden op, end kvinder vil gøre. Selvom jeg ved, det er præcis samme, alle har gjort det. Okay, der har jeg en kommentar. Jeg har virkelig mange veninder, der ikke skider hver dag. Nej, og men det du okay, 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 Hvor mange her har skidt inden for den seneste tre dage, så er der stadigvæk nogle kvinder, der ikke vil række hånden op. Og så er det skal et problem. Og når det hos en kæreste i nogle par dage. Også? Ja, det kan godt være. Men så synes jeg, at jeg skal søge læge også. <laughs> for det er usundt. Men det er det, jeg mener. Altså no nogle, ting, som på sam vi starter at snakke om på administration, at, det, at, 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 nogen synes, det er klamt. Yeah. At starte omkring om det der med, at, at, hvad hedder det, at, arme, at det er klamt. Det, det, den skal jo ud over det. Den skal være at sige, jamen, jeg, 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 har, jeg, jeg, jeg er blevet, Altså, det gør ikke noget som helst. Man skal være, og det er den første skridt. det andet også er flere skridt. Altså, vi, har vi taget den rigtige retning af. Men for 10 år siden, kunne man ikke sige på samme måde som, hey, ja, yeah, yeah. Altså, vi er ikke engang i nærheden af at, at acceptere, at menstruation er en normal ting. Vi <laughs> skal bare holde det skjult. Ja, det er det. Men vi har det stadigvæk med mange andre. Altså, hold den op igen. Eller eller bare have oral sex, eller skid, eller alle mulige ting, er vi stadigvæk langt længere bagud omkring det. Så jeg synes bare, at øh, Uh, når, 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 vi føler, når, det, hvis det er nogen her, der tror, vi er i nærheden af at være i mål omkring, at lighed omkring, hvor meget kvinder og mænd kan bare sådan udtrykke sig selv og være sig selv, så er vi ikke engang i nærheden af det. Det er så meget bedre at være i mand. Jeg kan, jeg kan, Men tror du ikke, at nogle gange, at man sidder og observerer, og så tænker man, det der vil ikke jeg have gjort, så jeg gør det på en anden måde? Hvad for noget? Altså, hvis, uh, hvis jeg, så jeg, har jo sat meget stand-up, mm. og jeg gør min form for stand-up, for og det var måske, fordi jeg satte og ligesom, nå, det der har jeg ikke at snakke om. Altså, jeg har på en måde fjernet de ting, som folk snakker om. okay, jamen det... Er du ikke lyst til at snakke om, om omkring... Nå, men det var i forbindelse med den der, at være privat og være personlig-agtig, ja. som, uh, som indlæg med i min stand-up, eller har med i min stand-up. Ja. Ja. Hvordan er det forskel mellem privat og din stand-up-personer? Personligt? og oh, er privat og personligt. Privat, der er mere sådan det at lægge ud om, altså, ting at gøre. Altså med en kæreste, eller, eller, har gjort tidligere, eller de der ting, og så i forbindelse med at være personlig, altså fortælle historier, som folk relaterer sig til. Eksempelvis, hvis jeg skal fortælle en historie om dating, så er det jo nogen, jeg vil fortælle noget fra en vinkel, der både har mig med, men som man også kan relatere til. Så lige nu så arbejder jeg faktisk med en bid, hvor jeg taler om seriemonogami. Ja. Ja, og det, det er på en måde, og det passer godt til mig, fordi jeg er meget sådan, jeg går for folk til forhold. Altså, det er gør. Og så laver jeg en bid, der er meget relaterbart. Og det var faktisk ret sjovt, for jeg gjorde det i Og så satte jeg sådan en række med sådan en tatoveret mand. Og så de så lige sådan, store muskuløse ud. Og så fortalte jeg det der med ceremonikami. Og så ham inde, han gør sådan her til sin vand. Sådan der, det er der. Det er der. Og det var bare så sjovt. Bare den der, jeg kom fra Norge, så ud som det her, fortalte en joke. Og så en, en finbror tatoveret, sådan ser helt anderledes ud af mig på gaden. Så, og så bare relateret til det. Og det er det, jeg synes, er det smukke ved stand-up generelt. Men det er også derfor, jeg prøver at have den der, vi har et eller andet, vi personligt kan bonde over, men altså mit antal sexpartner, eller altså, altså sådan ting, vil på en måde ikke være interessant. Nej. Det er noget privat. Ja. ja. Det forstår jeg. Ja, det, er mm. uh, det, det uh, hvad, hvad vil du gerne... Uh, altså, du var i operan. Jeg var i operan. Hvordan, uh, hvordan, var det? Og det var helt vildt. Og oh, fucking vildt. Jeg var så bange, <laughs> jeg var så bange, jeg var så irriteret på mig selv, at jeg var bange, pludselig så var jeg bare sådan, var hvis ingen af de 1.610 mennesker, der var til stede, forstår hvad jeg siger, <laughs> det var, oh, det var ja. helt, det var helt, men det var så sjovt, og det var, jeg ved ikke, om man ser det på TV, men da jeg sætter mig ned i en stol så tager jeg bare min hånd foran mit hoved, sådan her, <laughs> jeg var jeg var helt sådan, du ved, så der er der hånden i ansigtet, ja, hånden i ansigtet, ja, ja, Hvorfor gør du det? Fordi jeg bare var helt, altså det der kick, det der adrenalin, det der står der, du ved, alt, alt der sker, og jeg, ja, uh hvor, hvor, lang tid før du skal optræde, er du mødt op i operen? Hvor lang tid, så? hvor lang tid i spænding skal man være i? Nå, øh, fordi jeg skulle tage makeup på, så skulle jeg jo møde sådan, hvad, 10 timer inden drengene. <laughs> ja. Jeg, mødte, øh, jeg mødte op klokken, ja, tidligere i hvert fald, lidt tidligere end drengene. Hvor mange timer, hvor lang, altså hvor lang tid er det før, fordi... Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg ved heller ikke, om, hvor meget jeg skal tale om det, fordi øh, jeg har øh, belagte belagt oplysninger. <laughs> Nå, er det rigtigt? Nå, ja, man skal ikke tale for meget om produktion og sådan ting. Nå, jeg tror bare, man kunne bare, hvor lang tid du mødte op. mødte op. Jeg tror, jeg siger det, fordi jeg ikke kan huske det selv. Jeg kan virkelig okay, ikke huske, når jeg uh, mødte op. Eller, fordi jeg, jeg føler jo lang tid det spænding, der på, inden man skal optræde. Jo mere sådan, så det er den der, hvor det, det bliver hårdere ja, og hårdere, fordi du, du er stresset stress-situation, ja. inden du skal optræde. Man har næsten lyst til komme en halv time før, så... <laughs> ja. det er rigtigt. Jeg synes, det var rigtig godt, at... Um ja, nej, jeg tror ikke, jeg kom alt for tidligt. Mm. Altså, man skulle komme til nok, og vi fik lidt mad og sådan hvor, var du, hvor lang tid havde du forberedt den sæt, du skulle lave til operen? Jeg ja, havde, det var på måde i mit hoved i ret lang tid. Jeg vidste, hvad jeg skulle tale om. Det var nogle vandinger, jeg måske skulle, måske en joke, jeg skulle fjerne, eller have tage med, og det var det, jeg øvede på til open mics inden. Men da jeg var i uh, øh, med covid, han er jo i jul, så tænkte jeg, hvis jeg nogensinde, der gik jeg bare rundt i værelset, du ved, klokken 5 om morgenen, fordi jeg var så skør. Og så øvede jeg mig, hvis jeg nogensinde kom til operan, så er det har jeg skal sige. Hvornår fandt du ud af, at du skulle operan? det? Jeg blev opringt øh, en måned inden. I, øh, ja, en måned. Før, en måned før? Så. Ja. En måned før, ja. Okay. Hvordan, havde, hvordan var det, at altså? Jeg var, jeg var sammen med min kæreste, og vi var på altså, der, um, det der frilandsmuseet, så vi gik bare, og så, og så blev jeg ringt op af et nummer, og så var jeg sådan, uh, oh, jeg troede måske det var noget arbejde, for det var et nummer, af. jeg kørte igen på min telefon, så tager jeg telefonen, hej, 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 hej der, Stine har mig, og jeg var sådan, oh. <laughs> så vidste jeg på en måde, var det galt, eller, yeah. eller var det bare. Mm. Oh, var, øh, var det ikke bare, altså var det en god dag? Det var en god dag, yeah. ja hvor, hvor lang tid går der fra, at man er sådan helt glad, og så bliver man sådan, åh oh, nej, jeg skal optræde, så altså, bliver du nogensinde på den måde, oh, nej, jeg skal optræde i operen. Jamen, jeg tænkte, det går over det, for jeg var i operen. Åh <laughs> oh, nej, jeg skal optræde i operen. <laughs> ja. Det er også sådan, uh, hvor, hvor, lige efter, sådan, efter, man er gået, efter man er færdig med at optræde derhen, man står derhen, ens atralin er kommet ud. Ja. Hvor rart var det igen bagefter? Altså bare kunne slappe oh, af. Åh nej, jeg tænkte den dag jeg havde bare lyst til at gå hjem i sengen. så da, da jeg var færdig, For ja. Fordi det var så meget sådan... Der var så meget adrenalin. Det var ja. så meget adrenalin. Så der skulle man bare... Jeg skulle bare hjem og sove. Men jeg var, jeg var til efterfesten, og så tog vi videre til Comedy Zoo, og så var jeg der lidt, og folk var bare sådan, åh, folk der havde været der, folk der ikke havde været der, altså alle gav en kram, og det var rigtig rart også, øh, også i forbindelse med, det var jo i september, så du ved, alle de her restriktioner, har det jo stille og roligt. det var en af de første gange, jeg optrådte for en fuld sal, det var jo oprørende. Ja. Så, Fedt. Ja, det. Er, er, det stadig den største uh, antal mennesker, du har optrådt for? Nej, hun er så det største antal mennesker. Jeg var vant til fem mennesker og en hund. Ja. ja, og en hund? Og en hund. Ja. For det var i Norge, det var en hund, der var ja, der. Ja, det er jo hunde over det hele. <laughs> Hvorfor Ja, det var også en hund i Norge, faktisk. Jamen, ja. for jeg så det, det er derfor at du sådan, tænker, at du skal kæle dem lidt mere med min hund, der er ja. der, for du kæler rigtig meget med en golden retriever. Ja, i, en uh, golden i, retriever no. det, kom op, det var bare kommet op, man var næsten lige så høj som mig. Nå, men uh, ja, så det var, det var ret vildt, altså både det perspektiv at stoppe og, og tæver det hele, men også den der, der har været så lang tid, altså vi har haft restriktioner i så lang tid, mm. fordi selvom der har været åbnet lidt op, så har det ikke været fuld kapacitet, der har ikke været mulighed. Man ser det også nu, at der kommer flere og flere open mics, og der er flere og flere muligheder. Øh, og det, det, er bare, det er bare så nice. Altså, det er virkelig rart. Hvordan har det med, at det måske, altså, har du set, set, at det kommer nye restriktioner nu igen? Har det kommet nye restriktioner? Ja, vi skal have maske på igen. Oh, det gør de også i Norge. Ja. Jeg troede, det kunne være i Norge. Nej, nej, nej. Fra, fra på mandag er alle offentlig transport, alle sådan restauranter, alle sådan... Ja, den er tilbage igen. Masken er tilbage. Du skal have maske igen i Masken er, er tilbage. Altså, det er bare sådan... Altså, de restriktioner, man laver, jeg skal godt mærke, at det er de restriktioner, der ikke vil lukke ned ting. Altså, man kan lukke det restaurant og det hele, men der er bare det mentale. Det Jeg skal ønske, at det var mere sådan tvungen håndvask eller et eller andet. Jeg tror Altså ja. folk hvad skal hænder, jeg ved ikke. Jamen, jeg, jeg, det er bare sådan ja. trist, men man tror, man er overstået, så kommer typ Det er bare for mig, jeg det er bare sådan, Men tro, vi troede, vi var færdige over det her, og nu kommer det den her sidste billede. Mm. hvordan har du det med sådan fremtiden og stand-up? Har du, har du nogle planer? skal du noget? Eller vil du noget? Det er et godt spørgsmål. Um, det er jo lidt sådan, jeg optræder jo på forskellige, altså forskellige sprog, så, så det er også lidt den der... Men jeg har kommet frem til, at jeg, jeg er en primært en dansetalende stand-up-komiker. Og det er det er, det er, det er sjovt, når man er kommet til den. Fordi da jeg var i Norge, så var det sådan, okay, selvom der er mit modersmål, der er ikke det samme. Altså, jeg, hvis jeg skal optræde i Norge, så må jeg mm. bo i Oslo i halvanden måned. Altså, jeg tror, jeg er nemt komme ind i det. Men det var ikke bare at tage fra Danmark til Norge, og så tage mikrofonen og tænke, okay, det her skal være lige så nemt, som de satte jeg ud på dansk mm. i flere måneder som jeg har arbejdet med i flere På grund af, at du arbejdet så meget med stand-up på dansk, så er det bare, nu det, så skal det, altså, det har du altså, startet et grundlag. Altså. Ja, der starter et grundlag. Altså, det starter et grundlag som komiker, der er at stå på scenen, ja. levere timing og det hele, men, men det er jo det, jeg faktisk primært gør. Um, så, så hvis jeg skal satse på Norge, så skal jeg flytte til Norge. Ja. På den måde. Um, og vi har nogle planer. Altså, det, jeg elsker bare at lave det. Altså, det, jeg har lyst til at... Jeg har virkelig lyst til at skrive mere. Altså for, jeg, jeg, synes, jeg er en dygtig puncher. Altså jeg kan komme med en setup punchline på ret god måde. Jeg tror, jeg har fundet min stil i den forbindelse. Men, mm. man når for at være mere relaterbar, og så fortælle historier, sjove historier, lidt længere bider, og så arbejde med det, og så ideelt set få en, du ved, en god halvtime, der hænger sammen, så man måske kan få sit navn op på en klubaften, og så komme lidt mere ud. Det er det, jeg gerne vil gøre. Har du nogen, der ser op til Har du komikere, du rigtig godt kan lide? Altså, tænker du sådan, det her... Og det er så altså godt et spørgsmål, fordi altså, jeg ser ikke så meget stand-up uden om, om, det er så live. Uh, ikke sådan rigtig... Sådan at jeg ser ikke så mange stand -up. Har du ikke engang set Hannah Gatsby? Det har, jo, jeg har Hannah set, Gatsby, den, den har, har set, set, jeg set, eller? ja, den har den jeg set for lang tid siden. Jeg er så mere stand-up før, inden jeg startede at lave stand-up. Okay. Men det er lidt sådan, jo mere jeg ser nu, så skal jeg være forsigtig med at se for meget. Fordi måske der er indvirkning på min stil, eller min selvtillid, eller det vil så begynder man at samlinge sig selv. Eller, så man skal passe på, når man ser ting, altså okay, hvor finder jeg inspiration, og hvor du ved, ej, det var en god joke, jeg skal ønske, hmm. lavet den. Bliver, bliver du bange for, at du bliver inspireret for meget af, af, folk, du ser, altså, du ser det på? Nej, jeg synes, øhm, altså Nej, ikke sådan rigtigt. Men må, måske jeg er jeg bange for, at det kan ske, så jeg ikke ser så meget af mm. hvis det ikke er live. Fordi jeg har, jeg har det nogle gange, men jeg har... Nu, jeg ved ikke, hvorfor. Altså, det, det lyder det er mærkeligt, men nogle gange man rytmen kan jeg godt lide at lege. Altså, jeg hører, når jeg hører Statup, så kan jeg godt lide høre det rigtig meget samme type som mig, eller den slags mod, jeg gerne vil være på. Ja. Det er det med, det handler om, ikke? Og så uh, lærer deres rytme. Så nogle gange, man på vej til at optræde, så hører jeg dem. Okay, jeg hvis ja. jeg ved Begazzi, Lucy K og øh, Bill Burr, kan jeg godt bare høre, især Lucy K høre ham på vej, for okay. jeg kan mærke hans, hvordan han siger til hans rytme at gøre det på. Okay. Så det er ikke samme joke, men måden at gå ind på en joke på, og så, så hjælper det mig. Så jeg har brug for det, nogle gange med inspirationen, fordi at hvis jeg ser, i virgin før mig til jeg råber dem før mig. Nogle, der har en helt sådan anden tempo end mig. Jeg bliver, til, jeg, bliver næsten nødt til at lade være med høfter, fordi jeg ja. kommer til at gå op med deres måde at gøre det på, og det passer bare ikke til de jokes, jeg laver. Ja. Så, så nogle gange har jeg brug for inspiration, eller, eller næsten altså, at kopiere, altså på en eller anden måde kopiere deres rytme. De hjælper mig rent ja. faktisk meget. Okay, og det er ret interessant. Det har jeg ikke tænkt over før. Men, ja, øh, men det giver os... Altså hvis, hvis der er nogen, der er godt for dig, sådan når du laver stand-up, så giver det også bedre mening at lytte til nogen, der har din rytme, end nogen, der har... Eller en, en rytme, der minder om... Det, det ja, laver. Ja. Nogle gange, man, jeg tænkte på, at det var jo lidt mærkeligt, for det er ikke samme ting, med sådan, the fuck, det, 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 gør en forskel at være i den her mode, hvor man vil gerne vil fortælle tingene på. For du kan fortælle nok det samme med joke, vil man få meget selvtid, eller få lidt selvtillid. Eller, det handler om at finde den balance, hvordan man gør det her. Uh, ens, altså, jeg synes nogle gange, nogle gange kvindelige komikere, det kan være spydige og, og sassy på scenen dem, altså hvis, jamen, hvis man hører til Sarah Silverman er også rigtig god til at gøre det på den måde der. Det, det er en rytme i at være på den måde der. for hvis du bare siger hendes jokes er det ikke godt, men hvordan hun smiler og holder pausen ja, ja, ja. smider den og trækker ja. tilbage igen og jeg siger. bliver også lidt selv forvirret over, hvad hun har sagt. Sagde jeg virkelig det her ting? Og ja, ja. ah, sådan altså, nogle gange man kan godt... Er det godt at blive inspireret af andre ja. folk? Tingene? Ja, det, er, ja det er rigtigt. Måske, ja, jeg, skal måske se lidt mere stand-up. Uh, jeg tror faktisk, det er en god ja, ting at gøre, en og sådan lægge ting, mærke ja. til sådan små... For det, nogle, nogle gange imellem, tror jeg, at man er lidt bange for, ah, man ser noget og at ah, det havde jeg lyst til at lave, og man, man får, ligesom, ah, det eller, ah, eller man lægger mærke til, hvad man mangler. Men nogle gange, når man, når man mærker det, så er det på det tidspunkt, man også bliver bedre, for du kommer til at lægge mærke til, når jeg mangler det her del. Mm -hmm. Altså det er som at kigge på, altså du er gang med at bygge et hus, og så får du lov til at kigge på et færdigt hus nogle gange, men ah, jeg mangler vinduer og døre. Du bliver måske mm -hmm. lidt lidt smule at du havde glemt at lægge vinduer og døre, men nu ved du i hvert fald, du skal lige de bygge en lille smule mere om, og så bliver den mere rigtigt uh, bagefter. Ja, og det, giver, det giver god mening. Nu kommer bare, ja, det var det, jeg spørger dig ikke omkring noget, så jeg, jeg fortæller dig det bare ting og men jeg tænker bare, hvad, tænker du? Hvordan tænker du, hvordan får du inspiration? Hvordan får du, kommer du ud tanker om jokes og Ja, nogle gange, så, så prøver jeg at finde et tema, jeg lige skal skrive om. Og så har jeg gjort den her øvelse nogle gange, at hvad er det, jeg vil sige med mine jokes, som jeg aldrig kommer til at sige? Hvad Ja. Hvad vil du vil sige med din jokes, som du aldrig vil sige? Ja, hvad, er min... hvilken... Nogle gange siger jeg, at nej, så har en joke, der på en måde har et eller andet. Hvad er i stedet for at tænke, hvad er punchline, så er det bare formålet med joke. Mm, og det okay. lyder også lidt... Hvordan sådan. skal hen? Ja, hvordan skal bare... hen? Ja, skal hen? Så der, var er det, jeg vil sige med min joke, som jeg aldrig vil sige nogensinde på scenen? Okay. Så hva, hva, okay, hvad, kunne det for eksempel være? Hvordan var det... I forbindelse med min joke om seriemonogami, som jeg er meget ufærdigt, som jeg arbejder med, så har jeg lyst til at sige, at det er bedre, som jeg aldrig kommer til at sige på scenen, så vil jeg sige, at nogle gange så er det bedre, at ikke være i et forhold, end at være i et dårligt forhold. Det er det, jeg har lyst til at sige med mm, den joke. Yeah, yeah. Men okay. den sætning kommer jeg aldrig til at sige på scenen. Nej. Men det er min rette snor efter, den her, hvordan den joke skal gå. Så jeg er lidt sådan spidig i forbindelse med ceremonier og og så laver jeg nogle eksempler i forbindelse med, hvad der kan være dumt i forbindelse med dating. Den er, den er meget ufærdig, men, men, det er sjovt, for jeg har talt om, med nogle veninder om de her temaerne. Jeg har også samtalt med veninden, og sådan en stor inspiration til, hvad jeg vil joke med. Mm. Fordi jeg kan tale med folk, og de er bare sådan, ej ja, det der oplever jeg også. Ja. Altså tale med folk er til min inspiration Til jokes Jeg kan godt lide den tanken ja. omkring at du har noget du gerne vil fortælle Men du vil ikke fortælle det for det skal komme ud som en joke De skal ja. selv opdage hvad du er i gang med at fortælle Ja de skal selv opdage hvad jeg er i gang med ja. at fortælle Det, det, jo, det er jo det det gør det federe at altså, stedet for at sige direkte Jeg så jeg her den anden dag hvor uh, Uffe Holm uh, laver, Kender du Uffe Holm? Uh, nej desværre Optræder han mig til open mics? Nej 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 han nej, okay. er en af sådan, Han kalder sig selv for The Champ Okay. Han er sådan en fra 90'er komikere, som er dygtig, men han er bare sådan så gammel, altså jeg blev nogle gange inviteret på gammel. det er ham der har lavet sådan noget, han har, han har lavet en hjemmeside her for nylig, hvor du kan købe, hvad hedder det, vin til dine venner, men de er pakket ind i sådan noget uh, dildo, sådan en hestedildo, okay. så når de skal hen pakken, så er det sådan noget, åh du har fået hestedildo, så det er virkelig, virkelig sjovt ikke? Er det ikke virkelig sjovt? Jeg <laughs> er ikke mest griner ting i verden, fordi sexlegetøj, åh, men så er det bare, og, og, vinen er sådan, det der vin, man købte sådan noget 30 kroner vin, det er sådan, det er mest lortede det er sådan, ajj, jeg bliver så irriteret, altså, det var så dårlig stil, alt hvad han laver, er så fucking dårlig stil, så lavede han lige et opslag her i forgårs omkring, hvad hedder det, med maskerne, og så skal vi have masker. så lavede han en stemme, hvor han ser dum ud, og så siger han bare direkte, hvad han synes om maskerne med en mærkelig stemme, han laver ikke nogen, han pakker det ikke ind, det forfiner at lades, pakke det ind på en anden måde at sige, hvad der sker. Men han siger bare, han skal, at maskerne hjælper, så skal jeg have masker på igen. Men hvad med vaccinen? Og så laver han bare det her ting. Og så kommer han bare, hold kæft, men det er dårligt. Og rigtig mange folk der går bare og siger, det er ufærdigt. Det er så dårlig stil. Og den der tankegang, som du har med, at du har måske noget, du gerne vil sige. Pak det ind og lad dem selv forstå det her ting. Det er det, det gør det sjovt. Det er, det, det er kunsten jo. Det er håndværket. Det synes jeg også. Ja, det er virkelig håndværk. Ja. Mm. Du er på ingen måde uforholdt det, jeg prøver at sige. Goddammit, du er Hvor, hvor <laughs> dårlig kan du være? Han er måske lige, lige nu, er, er, hver eneste gang, han lægger noget op, han har lavet sådan noget, øh, hvad hedder det? Han har lavet t-shirts på, at man kan købe, for man skal holde afstand. Så der står, øh, hold afstand, jeg har en stiv pik. Sådan en t-shirt, man kan købe. Nå. No. Er det ikke sjovt? Er det ikke sjovt? Øh, nej, det er ikke sådan rigtig sjovt. Nej, det er ikke rigtig sjovt, okay. Ja. Men man kan også finde en kvindelig version, for at folk bliver syge over det, er, så bare hold afstand. Jeg har stive brystvorder. Det kan man købe for kvinder, hvis du det. Nå, ja, men det er jo lidt sådan uh, mod seksualitet. Ja, øh, øh, det er den slags humor. Altså. Og han er stadig ikke en af de mest altså han er en stadig meget sociable uh, komiker, som bliver betragtet som komiker. Jeg synes sådan en som ham burde komme i en, en domstol af, af komikere sådan en, hvor vi vil vi fortælle ham, det er ikke, du må ikke, du må, du, så må du kalde dig selv noget andet. Jeg ved godt, jeg har ikke engang i en nærheden af en succes. Jeg, ved, jeg, jeg har bare ikke lyst til at blive sammenlignet med det her lorte hackiness, som fucking uforholden er. Og han er, han er altså alle i Danmark ved, hvem uforholden er. Og han er den største hack nogensinde. Lige nu er han den største fucking hack. Ah. Oh det var dejligt at få det ud. ja, ja, det er det, jeg har gjort. Nej, jeg har ikke noget problem. Hvis folk laver noget dårligt, så skal det bare så gør det ikke noget som helst. Især hvis det er succesfulde. Så, skal så, må man, gerne kritisere det. Og jeg synes det i hvert fald. Jeg synes, det er noget af det dårligste, jeg nogensinde har set hele mit liv. Altså, det er sådan en cringy det dårlige. Og det er du ikke, der chikker, det er det, jeg prøver at sige. tusind tak. Jeg, kan godt, jeg godt lide, at du vil give mig et kompliment, men det handler egentlig bare om at finde at du ikke kan lide. Og for så til sidst at se, Nej, men du er ikke det. Det er mig jo. <laughs> tak skal du have, ja. Det var sådan et virkelig kompliment, for <laughs> ja, det, det er Den bedste kompliment, vi jo Det for. Den bedste kompliment ja. er at få at vide, hvad man ikke er. Du er ikke det der. No. Du gør det tak. bedre end Uffe Holm. Det, det, det. det er et jysk måde at være på. Det er jysk. Det, det er faktisk meget norsk også. Er det norsk også? Ja, jeg, jeg er ligesom en af Sådan. Jeg havde dig ikke. Det er sådan, Åh han elsker mig. Ja. ja. Det er præcis det. Det er meget, ja. Det er Jylland og Norge minder måske meget om hinanden. De taler også fjollet. Jeg læste og jante er stort. Ja, jeg læste faktisk en bog af en komikers opvækst. Har du læst den? Nej. Nej, jeg fik den anbefalt af Mads Holm. Ja. Og den var ret, uh, den var fint. Der handler om en komiker, hvordan hans opvækst var, og hvordan han bare havde lyst var den populære, og så sådan i uh, et sted i Sverige, en sådan lille by, der var lidt uden for Stockholm. Og så hvordan det egentlig bare var sådan virkelig, altså folk var bare onde med hinanden. Og så hvordan, uh, ja, hvordan det hele akkumulerede i forbindelse med hvor, hvor hårdt han arbejdede for at blive elsket. Samtidig som man arbejder med de forkerte mennesker. Er det en en, en rigtig historie eller? En, ja, det er, ja. en svensk komiker der hedder Jonas Gardell, okay. som må skrev. Ja, men det er sådan komiker ofte folk der har brug for at blive og... Ja, jeg, jeg tror det. Jeg, jeg tror min min tasse er at komiker er folk der til der har lyst til at blive elsket. Jeg, jeg hader jeg hader sådan komiker, mega Merk, der kan mærke, det har en stabil liv og har ikke behov for at blive elsket og lave det her stadigvæk. Sådan hvorfor tager du hvorfor tager du det her fra os? Altså, hvorfor, hvad, hvad, hvad er det? du har haft, hele livet har jeg for at mærke at du har godt, du er, du, du er god social. Hvad laver du her? Hvorfor? Så. og, det, og det klarer sig også ofte virkelig, vi godt hurtigt, jo. Fordi vi andre er socialt akavede mennesker, som vi er, vi er mærkelige skabninger. Der er sådan en som Melvin. Han skal, han skal bare være, man skal, det er rigtig mange komikere, der er sjovere stand-up-mæssigt, end Melvin er. Men Melvin har også alt det andet bag ved sig. Han er, han, han er, han er glad for sin familie, han er god socialt udadtil, han er, han er god at være på. Altså, hvad fuck har du... Altså, jeg bliver irriteret, at han startede med med at lave stand-up. Han er ikke en del af os, eller Uffe Holm. <laughs> Og Melvin er ikke en del af os. Lav noget andet. nu ved du lave Melvin også rigtig meget noget andet, men ja, vi skal ikke være sammen med både som os. Der er det der med, med stand-up-komikere. Altså, når man starter med stand-up, det er, en, altså det er noget som kan være så Altså folk kan se Og bare wow kan du stå på en scene Og lave jokes og så, og så bare det at kunne den kunst Gør at man får adgang til så meget andet Altså det er bare sådan et startsted Jeg talte faktisk med en der var skuespiller Og hun sagde jamen nu er det der er så fint med stand-up Det er, at du laver dit eget manus Du står der, mm. du har hegemonien, du har magten Altså alt det jeg fortælle på scenen er jo ting jeg selv har lavet Selv har oplevet Tilpasset min stemme og min accent mm. Det er helt fantastisk jo men det i sig selv gør, at man på en måde er sig selv med en gang, man, eller er sig selv, altså sådan nogen, som er som i en sal. men med en gang man står på scenen, det er det, folk ser. Og det var nu med den der, hvis man, hvis man slår igennem med det, så er det sådan, wow, okay, vi har jo sat dig som person, der laver det her. Og det, er virkelig, ja. der er jo noget helt, der er helt magisk i det. Uh, men jeg kan godt forstå, at der er, Altså den der, hvis man, hvis man er sig selv på en måde, og så bliver man bare trukket ud til showbiz, og så bliver man pludselig bare en offentlig person. Ja. Yeah. Ja. Altså det at... Uh, den der open mic, og stå på en open mic, og optræde for folk, der ikke har betalt nogen som helst, og bare vente, og bare sidde med armen i kors, og bare få mig til at grine. Ja. Yeah. Og få dem til at grine. Ja. Yeah. Det er jo sindssygt. Og, ja. Uh, yeah men det er den eneste grund til også derfor, at det er så godt, er, fordi det kan være så slemt den anden vej rundt. Du skal have begge dele. Du skal kunne falde for at komme højt op, jo. Mm. For det værste er at komme på ind, og så er ikke nogen, der griner, og man bliver ved. Og så kommer man bare hjem, og helt trist. Og så kommer man op på en anden gang, hvor det sker det der, som du der siger. Og så har man det bare sådan. Men er mm. toppen af verden, som er noget det vist fantastisk. men virkelig også irriterende, fordi man har lyst til det. men kommer aldrig til, man kommer aldrig til at stoppe med det her igen. Nej, det er lidt det. Du sidder fast. Og det bliver aldrig færdigt. Det bliver aldrig sådan færdigt. En joke kan bare ja. fortsætte. Den kan få flere vandinger, flere måder at siden på, siden på. Det, det ender flere med, at du siger op på dit arbejde på et tidspunkt, og ender med at bo uh, sammen med Anders Stjernholm, med din egen podcast der tog hundet. <laughs> det liv kan jeg inde på den her måde, det siger kan. Kan vi lige ende på den måde? Ja, det er, det er stand-up-narkoman, uh, tænker jeg sådan. Stand-up-narkoman? <laughs> ja. Det kan lave sådan en joke, hvor du ikke kan stoppe med at lave stand Vi kan, kan ikke stoppe <laughs> så kan det. Vi kan ikke stoppe. Der er snakket med også med masser omkring det. Det, det værste er, man kan aldrig sådan rigtig stoppe med det. For det. den der høj, man får fra det, er jo, det er jo en ting over det. At det er, at også det er, en sådan, det er en ting, som er ret svært at lave, og man har lært det en, til en vis grad, men man er færdig med det. Og det kan altid gå galt. Og, og for at udvikle sig, skal man sætte du, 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 du kan ikke blive bedre, hvis du ikke sætter dig nogle gange. Altså, prøv en ny teknikker, eller prøv en ny joke. Så du, det, det kræver jo, hvis du stiller, så kan du måske have noget, noget tid, hvor det bare går godt, men så er det stoppet. Mm. Så det kræver, at du nogle gange mellem, sætter dig ud, så du selv på spil. Ja, man skal sætte sig. Og det synes jeg, er, det synes jeg er en god ting. Altså, hvis man har, hvis man tør at gøre det. Mm. En virkelig god ting. Øh, min kæreste laver faktisk også sin kunst hvad laver han? Han er beat poet. Ja, ej, det lyder så fjollet. Det, det er beat poet lyder af det, jeg vil gøre grin med som et rigtigt arbejde. Uh, Men han, han er rigtig dygtig. Det tror jeg på, det, ja. Og, uh, ja. Jeg kender ikke om poesi, da jeg så ham for første gang. Altså, jeg har aldrig læst noget særligt poesi. Ja. Og så så jeg ham, og så, så bare, gik jeg op til ham. der var på Christiania Comedy Club for et år siden, på fred i morgen. I er et, et år siden. Jeg gik bare op til ham på Christiane Comedy Club. Hej, jeg hedder Dashika, jeg er fra Norge, jeg laver stand-up. Det, du gjorde, det var rigtig fedt. <laughs> så var han sådan... Nice. <laughs> du er en groupie. Jeg var en groupie, det der. Nice. Det, det, det gik bare op til ham. Det var fedt, det der. Ja. Jeg ved ikke, hvad du laver. Det var bare fedt. En med poesi er det tit, som man tænker, åh, oh, hvad det egentlig betyder. Han bare fortalte ting på en fed måde, som der var hans beat, altså måden at fortælle ting på. Mm. Og så var sådan, det der er cool. Og så... Så delte vi et kys, og så havnede jeg isolation med corona. Ja, rest is history. Ej, det det. det var ikke ham, der gav mig det. Hvad? Det var ikke ham, der gav mig det. Nå, kysset. Ja, kysset var ham, ja. men ikke corona. Det okay. har det her forhold. Det, for. det lød så... Altså, det er både meget, meget romantisk, ja. og meget, meget filmset at altså, sige, vi delte et kys. Ja. Det lyder altså... <laughs> <laughs> ja, jeg råsnavede ham en gang med min tunge... Og så tog vi afsted. Men vi gjorde ikke det engang, for hvis jeg havde gjort det, havde han også fået corona. For Naha. jeg havde det jo covid på det tidspunkt, uden at vide det. Nå, men altså, hvis jeg kysser en hinanden, så kan man også... Ja, vi delte et kys. Del, ja, del ja, et ja kys. fordi hvis jeg havde ja. det så havde jeg givet ham corona. Nå, okay. Ja. Så var det bare sådan en... Sådan en, sådan en så var ja, det var sådan en. egentlig bare sådan en lille... Det, men det lille kys, lyder op. Det lyder sådan en ting, man skriver, at det, det står en i en øh, dofieski. Det er lille kys-agtigt, det lyder det det sådan en... 18, men på. det var sådan, det føltes. Altså, jeg har aldrig blivet på den måde før. Sådan, vi, bare sådan, vi deler et kys. Vi deler en oplevelse sammen. Ikke sådan, at vi knaller. Er det? Ja. Så, ja. Så det kan også... Ja, det, det, var, det, var sådan, det var en privat information om mig. Ja, det, det var, også. ikke person. Så det, det, ville jeg ikke have på scenen. Nej. Men lige nu, så er jeg privat. Ja. ja okay, godt. Okay. <laughs> Se, det, er, det måde er vi meget anderledes på, når vi optræder, for jeg er meget åben på scenen omkring, hvad jeg fortæller. Jeg kan godt lide at tage alt op og bare sådan kaste mig selv. Ja, bruge dig selv. Bruge mig selv, det er men ja. Fordi jeg synes, jeg vil bare gerne have det ud. Jeg ved det ikke. Jeg har brug for af det, så jeg skammer mig over det. Jeg ved det ikke. <laughs> <laughs> det er sikkert, det er, det er, alting er sikkert noget psykisk uh, fra det, ja, jeg, er underbevidst. Så. Men der er jo også... Ja, altså det er også den der når man fortæller en historie, som man egentlig synes er ret ærgeret og forkert, og så får man nogen, at siger, at jeg griner, at jeg kan faktisk relatere til det. Mm. Det er jo en måde at fjerne fordomme og uh, stereotyper og dårlige ting i samfundet. Hvis man bare indser, at Nå, okay, det der er nogen, som man kan relatere til. Det er det, jeg har gør, uh, rigtig meget godt i, at uh, slå ned på fordomme og stereotyper og... Uh Gør verden et bedre sted, synes jeg, er min vigtigste opgave. Det jeg er ikke komiker, det. jeg er en superheld. Jeg er en superheld. Jeg ved ikke, om du også er også det samme, derhen, men det er min grund til at stå på den scene. Med hvert smil redder jeg et liv, synes jeg. Det gør det! <laughs> <laughs> det er Tænk på mange, der kommer til stand-up, de der er inde ude af depressioner og bare sådan komme for at have det sjovt. Hvis du giver dem en god aften, så har du jo været med til det er at også, give det, dem en oplevelse. Det er jo rigtigt nok. Ja, der jeg, er noget jeg, jeg kunne i stedet for vælge at gå ned til Afrika og hjælpe nogle folk med sådan at stoppe malaria eller på en hospital. Men har du det? Okay, jeg okay, okay, laver en pig joke nu. til hvide mænd, og den måde redder jeg med et smil miler gangen. Men <laughs> helt ærligt, okay, inden for bistandsindustri, hvis du skulle tage ned til Malaria, hvad var det, du kunne bidrage med? Har du en uddannelse inden for sygeplejerske læge? Altså, kan mm. du sætte... Og for det første er det, det nemt at være sygeplejerske. Det er det nemmeste i verden. Jeg har en sygehjælp, og tænker, men det er ret nemt at sygeplejerske. det, du skal gøre langt det meste, også når man starte med sygeplejerske, det er bare sådan, hente en vand til den, tørre deres hoveder, give den lidt drop, og så bare, bare opmærksom. Det er det, man skal gøre. ikke det nemmeste. At det langt det meste sygeplejerske gør, kan jeg godt gøre. Altså, 90% af tingene kan alle mennesker godt ja, gøre. Ja, men du har ikke brugt tiden for at få en autorisation til at kan gøre det. Nej, nej, nej. Det, jeg det er ikke der. gået igennem den der, jeg ved godt, den, den der, lille som hedder universitetsuddannelse. Ja, jeg kan godt gøre det. Jeg kan godt det gøre er det. jo vigtigt at have. At men, men, det. men rigtig mange steder i verden, som har sygeplejersker, er jo fuldstændig uddannet. Især de steder, altså, hvis du er i sted i sted, hvor det ikke har noget elektricitet, lad os sige det. Men så har du ikke noget, hvad skal du bruge din uddannelse til? Du kan ikke betjene nogle kæmpe store maskiner alligevel. Du skal bare være opmærksom på, hvad personen laver, hente noget vand til den og gøre rent. Det kan jeg sagtens gøre. Det er langt det, det meste sygeplejers. Ja, ja. ja. I Danmark har man brug for mere uddannelse, på grund af de har alle mulige de institutter, de skal holde øje med. Men okay, okay, hvad er det, som gør dig kvalificeret til at tage ned til et land, der har meget malaria, og så arbejde med det? Helt ærligt. Hvad, hvad, gør dig kvalificeret? Hvad er det, gør mig kvalificeret? Bare, bare, du eksisterer. Jeg er, jeg er et dansk statsborger. Det er dansk, dansk jeg, jeg kan hjælpe hele verden. For det er, det er, jo kernen inden for voluntarism. Altså den der uh, turisme, den der, når man rejser til et land. Jeg har joket om det også, det gør jeg på engelsk, men man rejser til et land, og så er man der en uge, og ja. altså, så er jeg ja. rødt værden at tage tilbage, altså det er jo ikke bare kraft. Tænk hvis du arbejder, tænk med børn der bor i på en skole hvor de har gæstearbejdere, der kommer ind, de tager arbejdspladser, de, uh, de er der og så skal undervise og så tager de afsted igen. Tænk på små børn der knytter sig til de her mennesker mm. og tit også en farveforskel også i mange asiatiske afrikanske lande så er det meget colorism, altså at man tænker at folk der lyser hud har mere værd mm. og så går ind og så ser de her mennesker komme ind var der i tre måneder der lege med dig og så ud og så ind igen. Hvad gør det med et barns helse? Mm. Altså, hvis man man faktisk skal hjælpe folk i forbindelse med at give uddannelse. Skal man sende enten folk ned, der er så dygtige, at de kan uddanne andre til at gøre det samme? Eller skal man flytte derhen og så bo der resten af sit liv, arbejde med de her børn, lave stabile forhold? Ideelt set, så skal man bare støtte nogen. En organisation, som man er i kontakt med, som man ved gør et godt arbejde dem, så de kan gøre sit arbejde med. Jeg synes, det der børn skal have få hovederne ud af deres eget røv. Jeg kom i den her en uge for hjælpen, og så handlede det bare mig, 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 mig. Hvorfor er det, det skifter, det var sådan en hvid mand, og så det bare en ud ad gangen. Hvad det betyder det for mig? For det er hovedet ud af røven. For hoved ud af røven. Jeg er hernede for at hjælpe dig. Dig, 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 dig hele tiden. Det er det, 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 mig. Det er det, der problem med uland er. Jeg synes, det gør et bedre... Jeg, synes, jeg tror, du er reddet det bedre som stand up komiker, det gør som... Syge jeg skal røv. nok gå ned og fortælle dem, at de skal holde op med at være så øh, træd hive jer selv op ved bootstrap, som vi gør her i Vesten. Vi gør det selv hele vejen igennem. Vi yeah. Ved jeres hjælp ved at udnytte jer. Men det er stadigvæk, og selv der fik jer til at arbejde for os. Hvor svært kan det være? Jeg tror, du har gør mere godt ved at tale om ødelpøskekomplekset <laughs> på scenen, <laughs> end <det> gør... <laughs> gør... ved at rejse ned. Ja, det, godt. det gør, det gør at vi kan vores plads. Ikke? Ja. ja. <laughs> ja jeg, skal, jeg kommer ikke til hjælpe nogen som helst. Det er bare roligt. Jeg, jeg skal nok blive herinde og lave pig jokes, som det min godt. drøm altid har været. Ja, det gør det ved. Det er for allerme afsted. Tak for, at du var med, Jessica. Mange tak. Det var, for det var virkelig hyggeligt. At det var virkelig hyggeligt. Og tak for jer, der lyttede med. Jeg håber, at vi har lyttes ved en anden gang. Bye-bye. Bye-bye.